Stå op klokken 15:45. Ej, jeg tænkte, at jeg havde tid til at tage... Ja, yes, please. Altså, Der var også en forfærdelig. Okay. Tak fordi I har ventet et øjeblik. Det her indlæg er på dansk, og det er... Og vi har i hvert fald fået... Der er 5 mænd på scenen her. Vi har Anders Kjærhus til at styre showet. Og så har vi Michael Ørnø, direktør i Statens IT. Og så har vi, som allerede lige har været på scenen, Lisbeth Bech Poulsen fra SF, og medlem af Folketinget. Og Karen Melchior fra Radikale, EU. Kandidat til Europaparlamentet, og forhåbentlig også, om de radikale venstre vil, spidskandidat til Europaparlamentet, og så sidder jeg i kommunalbestyrelsen i København. Sådan. Det kunne jeg ikke have sagt bedre selv. Og så Poul-Henning Kamp. Show. Jeg håber også på at få en masse indspark ud fra jer, der sidder derude. Vi skal tale om 3 store emner, som vi har fusket os lidt frem til, og nogle af de ting, som der var mest relevant omkring i den her flok, der sidder her. Det første handler om open source i det offentlige. Så er der en, der hedder big data i det offentlige. Så er der noget, der hedder automatisering og kunstig intelligens. Hvad er planen? Den tror jeg godt, vi kan komme til at diskutere rigtig meget. Formen for det her bliver, at vi tager et emne ad gangen, hvor jeg lige tager nogle runder herop med folk og hører, hvad de mener om de forskellige ting. Og så kan I begynde at spørge tilbage omkring det emne, vi har først. Og så tager vi det næste, og så tager vi det næste. Og når vi der kom ikke det der store spring, hvor man sagde, at nu skal hele staten for eksempel køre open source, så vi kan få lov til at få det testet af og sådan noget, som jeg husker det, mig. Det ville kræve et niveau af ambitioner, vi aldrig har haft i Danmark. Altså det ville kræve, at man havde en vision for, hvad man ville. Altså man for eksempel ikke ville risikere, at der var indbygget malware i det operativsystem, som folketingspolitikerne render rundt med på deres mødekoordineringsapp og sådan nogle ting. Og det niveau af ambitioner har vi jo aldrig haft i Danmark på IT-området. Det har altid handlet om, at vi skulle spare 12,5% om året på den offentlige administration. Det har aldrig været, fordi vi ville noget med det som sådan. Det skulle bare bruges til at spare penge med. Så det ved jeg ikke, om jeg nogensinde har forventet, at det ville ske. Altså, det er ikke et ambitionsniveau, jeg har forstået, vi har haft i Danmark politisk. Karen Melchior, du sidder i øjeblikket også med, hvad hedder det, i kommunalregi og sådan noget, men er der noget, der tyder på, at man kunne forestille sig at tage noget af det her? Altså, kan vi få mere open source ind i det offentlige på en måde i dag? Det tror jeg, altså vi kunne sagtens få mere ind i det offentlige. Jeg synes også til gengæld, jeg ser en tendens til faktisk at gå væk fra det open source, som der er, fordi at det ikke bliver opdateret, det bliver ikke vedligeholdt på samme niveau som det proprietary software, som vi bruger, bliver. Og med den øgede fokus på sikkerhed, datasikkerhed og IT-sikkerhed,
så er man nervøs for at blive ved med at bruge de server, som blandt andet kører på Linux, til at behandle data, og siger, at man skal rykke det over på noget andet. Og der kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre fra Michael fra Statens IT, og sige, hvordan vil man egentlig sikre, at vi har et højt niveau af sikkerhed, samtidig med, at vi kan bruge open source gennem de former for udbud, som vi har, eller vedligeholdelse? Vi vender lige tilbage til dig, Michael, lige om noget. Vi skal også lige have Lisbeth Bech Poulsen. Tror du, det her med proprietær software, som er det, man bruger i staten og det offentlige øjeblik, hvordan, er det en god eller en dårlig ting? Skal vi have noget andet end det? Altså, jeg tror, det altså fra min stol, det politiske, så har problemet jo bare været i mange år, at der har været så få, som kunne komme med nogle politiske visioner, som egentlig har interesseret sig for det her, eller har forstået det. Så jeg tror ikke, at der er nogen grundlæggende, altså i det brede felt, er der ikke nogen grundlæggende modstand imod det. Det er ikke derfor, at det ikke, vi ikke ser det mere, end det er. Der har manglet bare nogle IT-politiske visioner, som er kommet tilpas højt nok op på dagsordenen til, at det er blevet noget, man i den grad også har ville forfølge politisk eller stille nogle krav om. Og så har man jo, overladt det til Michael og andre kloge folk og kommet nogle anbefalinger og alt det her. Og det er også tryg ved langt hen ad vejen. Jeg synes bare, der mangler den overbygning politisk at sige, hvad er det egentlig også for nogle værdier, der bliver afspejlet i den måde? Altså det har været afpolitiseret i så mange år, fordi at de fleste har ikke rigtig forstået det, og som sagt, det er noget teknisk, det er nok nogle kloge hoveder, der tager sig af, og så afpolitiseret det på den måde, og ikke set, hvor mange værdier der er i det, altså også infrastruktur, sikkerhed, alle de her spørgsmål. Og det tror jeg, at vi er ved at vende os altså væk fra nu, at der begynder også at komme de her diskussioner, altså langsomt slet ikke hurtigt nok, men med hele diskussionen, der har været om monopoler og ejerskab, og at det offentlige egentlig også har afstået fra at eje nogle ting på vegne af borgerne, altså privatiseret en masse ting. Og det ser jeg sådan lidt, at vi er på vej til at politisere igen, og også sige, at men der er også rigtig meget politisk gods i, hvad det er, vi bruger fra staten eller det offentlige side. Michael Ørnø, vil du så sige, du har to hatte på i dag? Det har du gjort meget opmærksom på før. Det kan være, du lige skulle redegøre for dem, inden du går videre. Ja, to hatte. Jeg har en hat på, der hedder, jeg er direktør for Statens IT, og kan komme med noget input lige om lidt omkring, hvordan situationen er omkring open source. Og så er jeg simpelthen også så heldig, at jeg er medlem af bestyrelsen i Dansk IT, og der har vi også nogle holdninger. Og det er måske især nærmere på big data, de områder der. Dem har jeg ikke så meget med at gøre i mit arbejdsmæssige, men ja. I forening skal sige, har jeg en del med det at gøre. Men i forhold til det her, det Poul-Henning Kamp, han siger, at Danmark, vi har ikke nogen visioner. Vi gør aldrig rigtig noget, vi går bare og laller rundt. Er det rigtigt? Ja, langt hen ad vejen er det jo rigtigt. Altså, jeg føler jo ikke, at vi på statens område enten er vores opdragsgivere får et pålæg om, at vi skal køre mere eller mindre open source og sådan noget. Det er tingene udvikler sig, de nu udvikler sig, og der er ikke noget sådan styrende vision om det, som jeg i hvert fald sådan hører om. På den anden side, så er jeg også langt hen ad vejen enig med Poul Henning om, at vi er faktisk kommet et godt stykke af vejen. Inden jeg skulle herover, så luskede jeg rundt i sidste uge og fik lidt tal. Vi dækker jo ikke hele staten, men store dele af staten. Vi har ikke noget med politiet og forsvaret og sådan noget at gøre. Så på vores område, hvor vi har sådan cirka 20.000 brugere, der har vi simpelthen 8.403 forskellige softwarepakker kørende. Nogle af dem er selvfølgelig forskellige versioner af det samme og sådan noget, så det reelle antal forskellige softwareprodukter er jo mindre. Men interessant er, at 61% af dem er ikke licensieret software. Det er freeware-ting, open source-ting osv. Cirka 10% af vores server kører Linux. Mange forskellige varianter, og alovervejende er det sådan, at det applikationssoftware og den nytte, der er på Linux-serverne, typisk også er open source ting. Så der er en del. Vi har sådan set også på vores desktop-platform, altså overraskende nok faktisk, 596 brugere, der kører LibreOffice.
Og vi har prøvet nogle gange, ligesom, og det ligger i vores softwarecenter, og man kan hente det, og vi synes jo især, det er sjovt at tale om det, op til licensforhandlingen med Microsoft. Fordi det er altså på ingen måde underholdende beskæftigelse at diskutere vilkår med Microsoft, når man har sådan et totalt monopol på IT-arbejdspladsen. Og der kan man sige, der driver vi måske selv en dagsorden med at få pushet noget mere af den slags, for ligesom at sætte os et bedre sted. Karen Melchior, hun nævnte det der med, hvordan ser I egentlig på det der med sikkerhed i forhold til at bruge open source? Altså, jeg tror ikke, vi mener noget om det. Altså, at det hverken er værre eller bedre. Formodentlig vil jeg mene, det nok er bedre med open source, altså sikkerhedsmæssigt. Fordi der netop er transparens, og hvad der egentlig foregår i kommerciel software, det ved vi jo dybest set, jo kan det. Så, altså, det tænker vi ikke er en barriere overhovedet. Men det her, I har i øjeblikket, I kører en masse aftaler med Microsoft, og I er låst ind i det her. Der ligger ikke sådan hos jer et eller andet ønske om at sige, nu vil vi bryde fuldkommen fri og få styr på det hele selv. Ja, altså med risiko for at lyde frygtelig kedelig, så interesserer vi os ret meget for, hvad det her koster. Så man kan sige, det er måske meget sådan kommercielle interesser, der driver os i retning af mere og mere open source. Vi er gået bord om at arbejde med OpenStack. VMware-licenser er rasende dyre, og kan vi få flyttet vores virtualiserede Linux-server over på OpenStack, i stedet for at køre det på VMware, ja, så er der penge sparet for skatteyderne. Det er sådan nogle initiativer, vi tager, som i virkeligheden er mest en økonomisk betinget, for ligesom at optimere den omkostning, vi har ved at drive tingene. Det er ikke noget, der sådan i store træk interesserer vores kunder særlig meget. Det ser selvfølgelig så for, hvad tingene koster, og på den måde hænger tingene sammen. Poul-Henning Kamp, du nævnte, du sagde, at vi har ikke nogen visioner her i Danmark. Hvis man nu tvinger dig til, ud over at være brokode, og sige, findes der en ordentlig vision for, hvad Danmark kunne bruge open source til? Altså det, hvor jeg kan ske mest til de manglende ambitioner i virkeligheden på uddannelses- og regelniveau. Altså indtil GDPR var det sådan, at man kunne, hvis man var 18 år gammel og ustraffet, så kunne man være ordblind, talblind, døvstum, lænket til en rullestol og ikke tale dansk, og stadigvæk være den persondataansvarlige hos skat. Der var simpelthen ikke noget krav til det job, udover at man var 18 år ustraffet. Der var ikke krav om nogen kvalifikationer, der var ikke krav om, at man anede, hvad jobbet gik ud på. Og vittigheden var selvfølgelig, at det med det persondata ansvarlige betød, det var den, der ville blive udpeget som den ansvarlige og fyret, hvis der skete noget. Ulempen ved at lægge alle sine kort i closed source miljøer og sådan nogle ting, det er, at man ender med ikke selv at ane, hvad der foregår. Og som landbaseret, når vi baserer os på udenlandsk software, opbygger vi ikke en intern ekspertise. Vi opbygger ikke noget, der kunne gå hen og blive en eksportsucces måske, hvis vi var heldige. Og på den måde har IT altid været sådan en meget stedbarnsagtig ting i dansk politik. Vi har ikke en uddannelse til programmør. Vi har ikke en uddannelse til systemadministratorer. Og vi har åbenbart ikke brug for det, siger folk. Og på den måde synes jeg, at det kunne man have brugt den offentlige IT som en drivkraft for. Man kunne have brugt den offentlige IT som en drivkraft for at få startet en masse små softwarehus. Ved i stedet for at gå ud og lave et kæmpe system til skat, eller til tolv, eller til politiet, eller et eller andet, så sige, nu laver vi en basisarkitektur, og så kommer der en masse små opgaver, som folk kan byde ind på. Og her er en kodestandard, her er vores arkitekturplan, osv. Men det vil kræve, at man havde nogen, der havde en vision for, hvad det var, for et kvalitetsniveau, man ville opnå. Og jeg vil godt lægge hovedet på blokken og sige, at det vil være meget billigere i det lange løb. Både i driftsomkostninger, investeringsomkostninger, men også i fejlsøgningsomkostninger og i tab af privatliv. Men vi ser det bare som en slags avanceret skrivemaskine, og de skal være så billige som muligt. Det er, vi kan strække det til. Det, jeg hørte dig sige, det er, hvilken du mener, Danmark skal have sit eget styresystem. Eller burde have haft. Der kommer vi mere over i det der med den nationale sikkerhed, ikke? Og der er vi jo nærmest helt til grin.
Da Pernille Skipper kom i kontroludvalget i Folketinget, prøvede jeg at spørge hende, om de så havde mobiltelefoner og den slags med ind til mødet, men det måtte hun jo ikke svare på. Men jeg kunne se på hende, at hun ikke havde overvejet spørgsmålet før, så det vil jeg tro, de har. Og det er sådan lidt, det er Danmarks hemmeligste forum. Altså glem Odd Fellow og sådan nogle ting. Ikke? Folketingets kontroludvalg er dem, der har styr på forsvaret og efterretningstjeneste. I teorien. Men Folketingets internetudbyder Atelia, som starter med at køre al trafikken til Sverige og tage en kopi af den til den svenske regerings efterretningstjeneste. Så Folketingets holdning til IT-sikkerhed, man starter med at feje trappen ovenfra, og det gør man ikke. Altså det er, jeg vil ikke sige, det er til grin, men set fra et sikkerhedsmæssigt synspunkt, er det ikke udført, som om man mener, IT-sikkerhed er vigtigt. Og hvis man skulle gå så langt som til at sige, at vi skal have et operativsystem, vi kan stole på, så skulle det være til den slags ting. Så skulle det netop være for at sige, at vi skal være sikre på, at Folketingets partier kan gennemføre en forhandling, uden at alle vores nabolande, de ved det, før den danske avis ved det. Eller for den sags skyld, før de danske aviser ved det. Ikke? Men det har man slet ikke fokus på. Altså. Så igen, det lader ikke til at være noget, der er interessant i Danmark. Vi har ikke ambitioner på det område. Og så ved jeg ikke, om ikke det bare ville være spild at prøve på at sætte nogen på at lave et operativsystem. Altså det ville blive sparet væk i løbet af 5 år. Og hvad er det så værd, ikke? Karen Mille, gør du mere? Har du et mere optimistisk bud? Ja, det har jeg da. Jeg vil i hvert fald prøve på det, fordi hvis man ender med at blive så pessimistisk, så kan man lige så godt slukke for det hele og sætte sig ned i et hjørne. Men jeg synes, at Poul-Hennings pointe med uddannelse er enormt vigtig. München var en af de byer, som gik over til Linux i stedet for Microsoft, så de er faktisk lige skiftet tilbage. Fordi der er mange af brugerne, som synes, det var for besværligt. Der er sikkert også nogle andre grunde til det. Men den anden grund til det var, at Microsoft placerede 1.500 jobs i München. Ja, penge taler. Men hvis man startede med at få uddannet folk i skolerne til at kunne finde ud af at programmere, og kunne finde ud af, hvad der er, der foregår omme bag skærmen, sådan så de forstår, hvordan programmer fungerer, frem for at bare have det mest brugervenlige, som du ikke behøver at tænke over, hvordan fungerer, så tror jeg, det vil faktisk kunne hjælpe en del. Og så også det her med udbudene. Vi har faktisk samlet de udbud, som er på IT-området, i så store klumper, så det er kun meget få firmaer, som overhovedet kan byde på det, og også meget få konsulentfirmaer, som kan byde på tingene. Og det betyder, at du udelukker hele sådan vækstlaget og alle de små firmaer i Danmark for at blive involveret i statslig IT. Og det synes jeg er et enormt problem, fordi at så begrænser du dig til meget få, og så begrænser du dig også til meget dyre løsninger. Du kan ikke sende det i konkurrenceudbud på samme måde, som hvis der er flere, som har mulighed for at byde på det. Jeg sidder i mit sådan civile liv sidder jeg i Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering. Der har vi haft et udbud med vores statistiske datavarehus, og der er det kun SAS, som har budt på det sidste gang. Og det var så den udbyder, som man så valgte. Fordi man har ikke vidst nok om, jamen, hvad er det egentlig, der foregår i behandlingen af data, til at kunne bryde det ned i mindre bidder, sådan så der er flere, der kan byde ind på det. Og det synes jeg er et problem, at vi egentlig ikke ved i staten, hvad er det, der foregår med de forretningsgange, som vi har, sådan så vi kan beskrive det på en måde, at der bliver nogle mindre udbud, og der er flere, der kan byde på det. De pointer, der var omkring sikkerhed fra Poul-Henning, det er jo også, at vi har levet i en verden siden den kolde krig, hvor vi har stolet på, at USA og UK, de ville det samme som os, og vi kunne stole på dem. Så det kan godt være, at amerikanske firmaer eller britiske firmaer har kunnet lytte lidt med, men de har været vores allierede, og derfor har vi egentlig ikke stillet så store spørgsmålstegn ved, at de lyttede med i, hvad der var, der foregik. Det tror jeg, der er ved at ændre sig nu, hvor den sådan struktur for det internationale samarbejde er ved at bryde sammen og skal sætte sammen på ny. Og der vil der være størst fokus på sikkerhed og måske også på nogle europæiske løsninger. Men problemet ved det er, at du får på en eller anden måde balkaniseret internettet og den struktur, som vi har på. Lisbeth Bech Poulsen, når du sidder inde i Folketinget og skriver mails frem og tilbage, spekulerer du så på, at de fiser en smut forbi svenskerne, som tager en kopi af det hele, og så måske afleverer det igen til amerikanerne osv. Har du nogen bevidsthed omkring det?
Altså, jeg har fået, men altså, jeg skal ikke sidde og pusse min glorie. Jeg cutter også nogle hjørner en gang imellem, selvom jeg godt ved, at jeg ikke burde gøre det, fordi at så er det nemmere. Vi har også en gang imellem de her diskussioner med hvor Folketingets IT-folk omkring sikkerhed og så videre. Og jeg har siddet i Folketinget siden 2011, og jeg har været til et møde, hvor vi blev bedt om at efterlade vores telefoner udenfor. Hvad handlede det om? Hvad siger du? Hvad handlede det møde om? Jeg har ikke siddet i kontroludvalget, så det er ikke et møde i kontroludvalget. Men jeg vil sige, at bare en lille kort anekdote. Karina Lorentzen, som var formand for retsudvalget, før hun sad i Folketinget for SF indtil 2015, og sad også i kontroludvalget, da vi var der. Og en gang imellem, så skulle hende og jeg sådan lige vende verdenssituationen, og hvis det var sådan tilpas vigtigt til, at vi ikke ville have, at der var nogen risiko for, at der var nogen, der skulle høre, hvad vi sagde, så efterlod vi vores telefoner på kontoret, og så gik vi en tur ned i det, der hedder Bibliotekshaven, og folk synes, vi var totalt sølvpapirshatte. Og der er bare sådan en udbredt naivitet om, ikke fordi jeg siger, at vi vil blive aflyttet, men det er så nemt som ingenting, og den bevidsthed tror jeg bare ikke rigtigt, der har været. Altså en gang imellem, jeg ved ikke om I har hørt det, men Pia Kærsgaard som Folketingets formand, så er hun også lige ude og flage, at nu måtte vi også lige kigge på sikkerheden igen i Folketinget, og måske var der nogle flere møder, hvor vi skulle efterlade telefonen udenfor. Altså det er det niveau, det er på, og det kommer ligesom op hver anden tredje år, hvis der er en eller anden sag, i stedet for at reelt uddanne i hvert fald folk, der har deres dagliggang på Christiansborg i sådan basal sikkerhed. Og det er ikke, altså det er ikke kun sikkerhed, det er også det at bruge andre tjenester for ens egen skyld, altså ikke kun fordi man sidder og måske har noget sensitiv information, men hvorfor siger man ikke, jamen, man kan lige så godt bruge startpage eller andre ting i stedet for Google, altså det er jo ikke nødvendigvis noget med sikkerhed, det kan lige så godt bare være at udbrede os kendskabet til, der er andre. Altså vi får jo nogle gange nogle ret sensitive informationer fra borgere, altså fra nogen, der vil være whistleblower. Da jeg var retsordfører en kort overgang, der var der politifolk, der henvendte sig med ting, de synes der var helt skøre. Hvorfor får man ikke bare den første dag, man er folketingsmedlem, at vide, hvis du skal have mulighed for noget sikker kommunikation, skal du altså lige starte med at installere Signal. Det er det nemmeste i verden, og der er meget få derinde, der ved det. Altså sådan noget helt basal viden er der ikke. Og når man prøver at sige til folk, det er faktisk ret nemt at bare gøre sådan nogle basic ting, eller have nogle relativt sikre passwords, så bliver de sådan helt træt i hovedet, og sådan, om det er dig, der er IT-overfører, kan du ikke ordne det, eller sådan, altså, så der er... Min printer virker ikke, kan jeg tale med IT-overføreren? Ja, altså folk bliver, jeg ved ikke, jeg tror måske skal vi have en anden fortælling om de her ting, for folk bliver helt trætte, det må I også opleve, når man bare siger sådan noget, man tænker er helt common sense, eller som man tænker, folk må også have en fuldstændig egoistisk, altså egen interesse, i, så bliver folk sådan helt, helt trætte. Hvor meget af det er et generationsproblem? Er det sådan en, hvor der er stor forskel på de yngre og de ældre medlemmer? Nej, det er det ikke kun. Nå. Altså, det er ikke sådan noget, hvor vi bare kan sige, at tiden arbejder for os. Okay. Michael Ørnø, nu, altså det der med sikkerhed, altså, vi har lige fået videre på det, at det eksisterer ikke rigtigt, i hvert fald ikke i forhold til mailsystemerne, og man bruger også jo et proprietært software, som betyder, at i hvert fald amerikanerne sandsynligvis kan kigge med ind i, hvad der foregår. Er det nogle ting, I ligesom tager, altså I kunne jo måske lidt optage ved, at man skal så måske øge brugen af open source ting, måske få mere sikkerhed ind. Hvad gør I for at, hvad hedder det, for at højne det her på, for eksempel altså på statens vegne? Altså man kan sige, jeg synes, den største trussel mod det her i virkeligheden er convenience. Altså det er altså godt nok svært at få folk til at gøre noget, som gør deres hverdag bare en lille bitte smule mere besværlig. Når vi for eksempel øger den frekvens, hvorimod man skal skifte password, eller password skal være længere og sådan nogle ting. Det er ikke noget, vi vinder popularitetskonkurrencer på.
Vi vinder i forvejen ikke popularitetskonkurrencer, når vi sådan patcher Java for 59. gang den samme måned, osv. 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 Så man kan sige, bare det at forvalte den skal vi sige, proprietære platform, sådan nogenlunde professionelt og fornuftigt, giver jeg skal meget sige ballade, men i hvert fald mindre glade brugere. Ikke? Mobile devices er for mig at se noget af det værste. Kæmpe angrebsvektor. Vi har i forbindelse med det just indgåede strategi for cybersikkerhed, der kom her i foråret, fået nogle penge til at lave en awareness-app til samtlige statsansat, hvor vi lige pusher den her awareness, og det tror vi faktisk kommer til at give en hel del. Men så jeg skal se, at I skal have en app for at få øget sikkerhed? Det skal man også. Ja, ikke? Altså, jeg tror, man er nødt til at se det som rigtig mange ting. Selvfølgelig gør vi rigtig mange tekniske ting på netside, netværkssiden og på de forskellige klienter og så videre. Jeg skal lige høre, hvis der er nogen, der sidder med spørgsmål ude omkring open source i det offentlige, så må I godt begynde at tænke over det og til at række fingrene op derude, når I sidder med nogen. Jeg skal lige høre, Carmel, kan du høre? Jamen, jeg begyndte at se lidt træt ud, da jeg hørte om opdateringer fra Statens IT, fordi at når du medarbejder i et sted, hvor du har Statens IT, jamen, så får du sådan en opdateringsvindue, der popper op og siger, at du skal nu have opdateret de her de programmer. Den kan fortælle dig nøjagtigt, hvilke versioner af programmerne, men der er ikke nogen, der har givet at indarbejde, at den så fortæller dig, om de opdateringer vil kræve, at du genstarter computeren. Og det er sådan lidt, hvis du ved, hvad det er for nogle programmer, hvilke versioner den skal opdatere, så må du for fanden også kunne finde ud af, om computeren skal opdateres eller ej, og kunne skrive det ind i vinduet. Og så også det her med, jamen selvfølgelig er det pisse irriterende, at du skal skifte dine passwords hver tredje måned, fordi det giver ikke sådan specielt meget mere sikkerhed at bare skifte til et eller andet password, hvor du har ændret et tal, fordi du ikke må bruge nogle af de sidste 3, eller de sidste 10, eller hvad det er. Men hvis man virkelig vil have noget sikkerhed, hvorfor giver man så ikke mulighed for at få en password manager system inden for Statens IT? Fordi det vil kunne gøre, at du skal huske et password, og så generere den nogle lange, besværlige passwords, som er virkelig besværlige. Og hacke, hvis du sidder bare med rå kraft og forsøger at gøre det. Jeg synes, at det er vigtigt at få brugt sikkerheden, altså få gjort sikkerheden til noget, der er brugervenligt. Det er alt for besværligt at sørge for, at der er ordentlig sikkerhed. Og hvorfor indarbejder man det ikke i systemerne? Altså, Lisbeth lavede lige signet. Jamen, hvorfor har man ikke det som en af de standardting, der bliver installeret på ens telefoner? Og så synes jeg også, det er overraskende, at der ikke i Folketinget og den danske statsadministration er en vane for, at man både som medarbejder og som gæster til stederne lægger sin telefon udenfor. Da jeg arbejdede i London, hvis du gik ind på premierministerkontoret i London, jamen så gæst, så kom du i receptionen, så afleverede du dit pas og fik et adgangskort, og så afleverede du også din telefon. Fordi selvfølgelig skulle du da ikke som gæst have din telefon og din laptop med ind i deres lokaler. Og det niveau af sikkerhed har vi slet ikke i Danmark. Og jeg tror lidt, det er fordi, at vi ikke tror på, at der er nogen, som vil os noget ondt. Og dem, som er stærke nok til at kunne gøre det, det er vores allierede, men det bliver vi altså nødt til at tænke om nu. Der er en masse spørgsmål, dem kommer jeg lige til lige om øjeblikket. Fordi Poul-Henning Kamp, du skal lige på. Nu, det vi snakker faktisk om open source her. Er open source i virkeligheden mere sikkert end proprietær software? Ikke per definition, men i det mindste kan du se kildeteksten og se, om der er nogen, der har dummet sig undervejs. Open source har faktisk flere betydninger end free and open source software. I gamle dage, rigtig gamle dage, så fik man sin computer, og så fik man operativsystemet, og så fik man kildeteksten til operativsystemet. Det var meget nemmere, når man skulle fejlfinde. IBM mainframes fik man ofte en stak mikrokode, eller hvad hedder det, mikrofiskkort med hele kildeteksten. Så kunne man jo sige til dem, at I har en fejldagelinje, og sådan nogle ting. Man kan sagtens have open source, selvom det er proprietær lukket software. Men det at have kildeteksten at kigge i, betyder, at man kan jo se, om det er en crypanne, der har kodet det eller ej. Og kan jeg skal danne sådan nogle indtryk af, om det er noget, man tager stole på. Dem, der har set kildeteksten til Oracles databaser, kører typisk ikke Oracle mere. og det kan man så gøre sig sine tanker over.
Det jeg egentlig bare lige ville sige, det er det her med, at hvorfor kan vi ikke forklare, at computeren skal genstartes? Det er meget vigtigt, at vi på en eller anden måde får håndteret det problem, at IT er meget, meget tæt på trolddom. Jeg er sikker på, at alle her har prøvet på et eller andet tidspunkt, der kommer en eller anden bruger og forklarer et eller andet meget, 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 meget indviklet underligt problem. Og så er der en eller anden, der siger, nå, fikset. Og så kommer der en anden bruger og siger, når jeg printer det her dokument, og siger, det kan vi ikke gøre noget ved. Der er en meget ulinær funktion imellem brugernes oplevelse af IT og vores oplevelse af kontrollen med IT'en. Det er en meget spændende matematisk funktion, langt uden for kaosteori og sådan nogle ting. Og der er simpelthen en kommunikationsbrist, hvor vi ikke kan forklare brugerne, hvorfor vi ikke kan gøre noget ved, at deres maven er bredere, end de har indstillet den til. Men vi kan godt sørge for, at ham den nye, der er kommet, ikke har adgang til den her halvdel af databasen. For brugerne er to problemer i en helt anden kategori. Omvendt kompleksitet nærmest. Det handler selvfølgelig i sidste ende om den såkaldte brugervenlighed. En fætter til yetien, så vidt jeg har forstået. Det findes i hvert fald ikke. Men igen, det er en af de steder, hvor vi har tabt en generation på gulvet i Danmark rent uddannelsesmæssigt. De fleste folketingsmedlemmer, jeg har talt med, synes det er en helt naturlig ting, at man skal genstarte sin computer, hvis man opdaterer en printerdriver. Eller bare generelt som første trin i problemløsning. Så kan man prøve at slukke og tænde den, så virker de fleste ting igen bagefter. Og med den voodoo-holdning til selve IT's natur, er der jo ikke noget at sige til, at den politik, de vedtager, kanskje ikke er så indsigtsfuld. Der er en frygtelig masse spørgsmål derude, og jeg ved ikke, jeg er i hvert fald en markering nede bagved, der kan jeg huske først, at jeg har flere herovre. Hej, jeg hedder Benjamin Balder. Printer er nok det sværeste i datalogi. Jeg vil gerne spørge Michael fra Statens IT om de her økonomiske modeller, som I baserer jeres indkøb på. Du sagde, det var meget sådan hardcore økonomi, der dikterede. Om du kan reflektere lidt mere over, hvordan de modeller ser ud. Altså, hvor mange år for eksempel er det spænder over, og hvor får I jeres tal fra? Altså, kan man for eksempel stadig få total cost of ownership-analyser fra Microsoft og sådan nogle ting? Og måske knytte noget af det til nogle af de samfunds effekter, trickle down eller sådan noget, som Poul-Henning snakkede om det også er inde i billedet. Det var et stort spørgsmål. Ja, altså vi er jo sådan en intern serviceleverandør i staten, og det vil sige, vi leverer serverdrift og desktops og så videre til vores brugere, vores kunder, og vores opgave er ligesom at levere det i den rigtige kvalitet til den rigtige pris, og så arbejde med at effektivisere, sådan så at omkostningen løbende falder, og kvaliteten løbende stiger. Og det laver vi jo så selvfølgelig kalkyler på, og der anvender vi sådan fuldstændig normale principper og afskrivninger og så videre, så videre, så videre. Med de beregninger er jo ikke et eller andet med, om hvis vi nu tog noget open source ind, om det så ville være skabe en virksomhed et eller andet sted og sådan nogle ting. Det er vi jo fuldstændig blinde over for, fordi at vi fokuserer jo præcis ind på det, vi skal lave. Jeg ved ikke, om det er svar på dit spørgsmål. Du vil ikke sidde og fjerne bilen med det samme? Jo. En gang til. No power pictures, sorry. Ja, altså, femårige perioder typisk. Er det nogenlunde derhen af? Altså det lyder som om, I er inde i et lukket politisk system, kan man sige, hvor I kan agere inden for de regler, politikerne i virkeligheden har givet jer, i forhold til, når I skal begynde at søge de her, når I skal finde ud af, hvad I skal købe, og hvad I skal købe. Nej, altså jeg synes, det er vigtigt at forstå, at hvis man kigger på open source og siger, hvad er egentlig driverne på det i staten, så var du garanteret inde på det. Det, der jo typisk sker,
er, at en institution, en styrelse eller noget lignende, skal have en eller anden forretningsfunktion. De skal udvikle et eller andet. Det laver de jo så et udbud på, og der er så en række leverandører, der er en række krav, og der er en, skal vi sige, relativt vanskelig proces. Og det, der jo så sker, det er, at langt de fleste kommercielle aktører, som byder på det her, ja, de byder jo enten med det, de teknologier, de kan, eller der, hvor de får noget kickback fra leverandøren. Og derfor så kommer der jo typisk løsninger baseret på de store proprietære platforme. Der er jo ikke noget kickback til et eller andet softwarehus ved at bruge noget open source. Noget af problemet er, at jeg har simpelthen aldrig nogensinde set en hverken 5- eller 10-årig analyse på, hvad det koster at drive et eller andet system over den her periode. Man er rigtig, typisk set rigtig interesseret i, hvad det koster at lave udviklingsprojektet, altså hvor mange udviklingstimer og så videre. Men den langsigtede driftsøkonomi har, skal vi sige, beskeden interesse, hvis jeg skal sige det pænt. Vi ved fra Gartner, at hvis du kigger på, hvad et fagsystem koster i hele sin levetid, så er det sådan mellem 5-10% af omkostningen, der er udviklingsomkostningen. Resten af omkostningen, det er driftsomkostningen over de altid flere år, man tror, systemet kører. Så noget, man kunne gøre, var at sætte større fokus på den langsigtede driftsøkonomi, hvor man så kunne få nogle fordele i at bruge færre penge på softwarelicenser. Vil det være muligt for jer at gå ud og sige, når I går og laver et udbud, og give bonus til open source, ud fra for eksempel sikkerhedsmæssige hensyn? Man kunne jo... Nu er jeg jo gudskelov ikke jurist, og udbudsret, det er sådan noget, man skal have gået i skole utrolig mange år for at være klog på. Men man kunne formodentlig godt stille nogle teknologikrav. Ja. Som peger i retning af open source. Altså det behøver jo ikke være offentlig source, bare I får kildetekst. Ja, præcis. Præcis. Ja. Det kunne det sagtens være. Og så en anden ting, jeg også lige synes er rigtig vigtigt at sige, og Poul-Henning var smule inde på det, det er den ene driver. Altså hvad kommer der ind via udbud? Hvad er det for nogle løsninger, der bliver præsenteret og valgt? Og hvad er det for nogle rammer, de udbud laves under? Det er det ene. Det andet, og det tror jeg måske i virkeligheden spiller en større rolle, det er simpelthen kultur. Hvad er vi vant til? Hvad plejer vi at gøre? Og du nævnte de gode folk over i Geodatastyrelsen, som jo også er kunder hos os. Og når de bestiller ting hos os, ja, så er det så typisk nogle open source ting, fordi det er sådan, de arbejder, og de teknologier, de behersker, og der, de arbejder. Og de giver sig jo ikke sådan overnight til pludselig at sige, nej, nu laver vi sgu det hele .net. Det kommer ikke til at ske. Så den der kultur omkring open source, hvor er den, om så må sige, stærk i forskellige enklaver rundt omkring i staten, det er sådan ret styrende for hvad der sker. Så de to ting, kultur og naturen af udbud, gør rigtig meget ved det her. Så lige er der flere spørgsmål omkring open source derinde. Ja. Så der blev stillet et spørgsmål om, at når det er, man for eksempel har et mailsystem på Statens IT, som er en amerikansk virksomhed, som der står for at køre, så er der så også en forhøjet risiko for, at de så kan følge med i alt, hvad der bliver skrevet og sendt frem og tilbage. Det synes jeg ikke rigtigt, der var nogen, der svarede på. Jeg kunne godt tænke mig at høre alle jeres holdninger omkring de risici, der ligger i, at man køber kommercielle produkter fra virksomheder, der er placeret i andre lande, og som der ikke nødvendigvis har vores interesser, som vi ikke rigtig har indset, og vi har ikke rigtig indsigt i de her produkter. Og for at sætte det lidt i kontekst, så I har en masse netværk og mailsystemer og sådan noget fra USA, og det kan jo godt være, det er vores allierede. Og så begynder vi at putte en masse prober ind i vores virksomhedsnetværker fra Israel, og de er måske også vores allierede. Men så, hvad så med vores backbone-netværk, som har kørt på kinesiske produkter lige pludselig? Jeg vil ikke lige frem påstå, at de vil være vores allierede. Og selvom at vi måske godt kan have nogle gode handelsaftaler med dem, hvad er det egentlig, der skulle stoppe dem fra ligesom opsnappe information fra os, eller begynde at angribe os og manipulere os på en måde, vi ikke har nogen anelse om, hvordan det fungerer? Lisbeth Bech, Poul.
Og bare, altså, det politiske side er det ikke, jeg tror, altså, siden Snowden og, altså, de sidste fire år, der tror jeg, det står klart for os alle sammen, at det der med, hvem vi er allieret med, eller ej, det har ikke så meget at gøre med, hvem der aflytter os, eller hvem vi aflytter, eller, altså, det er måske mere sådan en, en falsk tryghed, at man siger, at vi er allieret med dem og dem. Så altså, vi ved godt efterhånden, at sådan hænger verden ikke sammen, og vi må selv sørge for, eller den måde, vi skruer vores systemer sammen på, at det bliver sværest muligt. Fordi jeg har det sådan, altså, hvis jeg var interessant nok som politiker, det er jeg ikke, hvis jeg var, så vil tyskerne jo også aflytte, og englænderne, amerikanerne, jeg tror bare, altså, det er det, vi ved efterhånden. Så kan man sige, hvor kan den viden gøre mest skade henne i forhold til os selv, eller vores demokrati og vores samfund? Det er måske mere spørgsmål, end hvem der vil gøre de her ting, ikke? Og dengang, altså med Huawei og hele vores eget system, når man spurgte Center for Cybersikkerhed, okay, nu er jeg ikke tekniker, men er det ikke sådan lidt spøjst, altså at få kineserne så tæt på, og så siger sådan, jamen der er noget indbygget sikkerhed og så videre og så videre, men jeg tænker der tit i forhold til der, hvor der bliver talt om virkelig sensitive politiske ting, at der tror jeg desværre masser af muligheder for at opsnappe sådan noget. Nu i forhold til GDPR har de i hvert fald sagt fra kommissionens side, at GDPR skal inkorporeres i forhold til fremtidige handelsaftaler, så man kommer til at stille nogle GDPR-krav i forhold til handelsaftaler. Men det synes jeg, det skulle være fuldstændig grundlæggende, også hver enkelt land, altså Danmark, at man stiller nogle mere fundamentale krav i forhold til det udstyr, man får. Men jeg tror ikke, at vi ikke bliver aflyttet, fordi at det er vores allierede. Det er bare mere, hvor gør den viden mest skade henne. Michael Lønne, du har en kommentar. Jamen, altså det er jo en helt, helt relevant spørgsmål. Og man kan jo mene mange ting om de her forskellige reelle og potentielle trusler. Set fra vores side, så er vi nødt til at agere på det i forhold til et grundlag. Og det grundlag, det er Forsvarets Efterretningstjenestes trusselvurdering, som nu kommer med en passende frekvens. Og der står for eksempel i den seneste, at de advarer mod globale cloud-leverandørers underleverandører, at det er en angrebsvektor. Og det er jo et input til debatten om, hvad kan man lægge i clouds. Så på et eller andet plan, så tager vi jo rigtig meget bestik af det. Vi har ikke lagt vores mailstore i nogen cloud. Altså, det har ikke tænkt os at gøre det. Vores forbindelser bliver monitoreret af Center for Cybersikkerhed, så de sidder og kigger på, hvad kommer der ind af mails ind og ud af statsministeriet. Og hvad de sidder og kigger, og hvad de sidder og gør, det ved jeg jo ikke noget om. Det er deres professionalisme. Betyder det, at Microsoft ikke har lagt et eller andet exit ind i noget exchange code et eller andet sted, som sender et eller andet sted hen? Ja, det kan man jo ikke vide. Så altså, det bliver sådan et både og. Vi gør efterretningstjenesten arbejder med de her, og vi følger grundlæggende deres anbefalinger. Jeg kan se, der er en masse hænder derude nu. Jeg skal lige opmærksom på, det her er stadigvæk open source, det offentlige, vi snakker om. Hvis der er noget, der, hvis det er det, I har spørgsmål til, vil det være fedt. Så lige have Poul-Henning, har lige en kommentar herovre. Altså, nu hvor du så bragt Center for Cybersikkerhed på banen, kan jeg jo godt sige, at det er nok ikke dem, jeg er mest imponeret over. Jeg læser også deres trusselsvurderinger, og jeg er endnu ikke læst noget i nogle af deres trusselsvurderinger, som der ikke havde været en artikel på The Register om lang tid i forvejen. Og det er så igen den med ambitionsniveauet, ikke? I forhold til den her med, hvem der spionerer på os, der skal vi lige holde os klart, at så længe vi har efterretningstjenester, så er det jo også meningen, der skal spioneres, så at sige. Altså vores efterretningstjenester er jo heller ikke passive, som bare sidder ude på armer og venter. De er jo også aktive og går ud og finder ud af, hvad der foregår, og prøver på at levere brugbare information til vores politikere.
Og derfor så sådan en ting som at skrive GDPR ind i handelsaftaler, det er jo meget flot, men vi skal bare lige være 100% klar over, at for det første, det er ikke noget, vi kan kontrollere. Vi kan ikke kontrollere, om et givende amerikansk firma har en aftale med NSA om, at der sidder en splitter på en fiber et sted. Selvom firmaet har godkendt og skrevet under på, at de vil overholde GDPR, er det jo ikke sikkert, at de officielt set ved, der sidder en splitter. De ved bare, at der har været en medarbejder inde og inspicerer en bestemt fiber en dag. De ved jo ikke, hvad han har gjort ved den. Så det er et meget, meget tyndt finblad at tro, man kan regulere den slags med handelsaftaler eller noget som helst andet. Ikke? Tillid er godt, men det duer ikke til noget. Man skal have indsigt i software. Så man kan få kildekoden, så kan man da mindst holde lidt øje med, hvad der er. Kildekoden hjælper jo ikke, hvis der er en splitter på selve fiberen. Altså, hvis du har tænkt dig at have IT-sikkerhed, er du nødt til at gøre det ordentligt. Og det er både kildeteksten til softwaren, og det er at overvåge dit netværk, og det er designe det rigtigt, og opdrage dine brugere. Og det er en dyr øvelse. Og i Danmark har vi sparet den væk, hvis du i runden træk. Og så kan man så vurdere, at man vil betale lidt mere i skat for at få den tilbage. Der er lige nogle spørgsmål ud. Hej, Peter Stugge. Open source har, synes jeg, mange, mange fordele. Vi har hørt om sikkerhed, om transparens, men for mig er den nøglen til open source egentlig, at jeg som bruger, jeg kan være med og forme produktet, jeg benytter, sådan at det gør det jeg vil. Det kan man ikke rigtig med proprietære produkter, som jeg har hørt. Hvis man køber noget ind, som er proprietært, så er der nogen anden, som bestemmer, hvad det er i det her softwareprodukt. Jeg synes det er selvfølgelig, at det skal bruges open source, fordi det er bare sådan, software vil gøre det, vi vil. Og selvfølgelig kan man ikke stole på, at netværket ikke er aflyttet. Derfor skal man også have nogle open source software med kryptering, som også er blevet ordentligt reviewed og analyseret, sådan at det virkelig gør det, vi vil. Det er mere en kommentar, tror jeg. Der er et spørgsmål mere herovre. Ja, det var bare mere i forhold til, hvis vi har de her sådan proprietære systemer med, hvor vi er bange for, at de bliver smidt ud til andre steder jo. Altså det handler jo også om i forske, også om at få sådan offentlig en åbent arkitektur på systemet, sådan som man kan sige, jamen her, det her er det leverandøren påstår deres der skal bruges, altså her der bliver der sendt data hen, og det skal de så dokumentere, hvorfor data bliver sendt derhen, og hvorfor de skal sendt derhen, og så udvikler man så også netværksinfrastrukturen i forhold til, at de kun kan sende data derhen jo. Det kan jo på den måde begrænse, altså ikke i forhold til, hvis de har et eller andet, hvor vi siger, jamen det skal vi bare bruge til noget, og så de sender et eller andet, men altså, man kan jo sige, de kan jo ikke bare lige pludselig sende det, jamen, det er en trafik, skal kun foregå inden for jeres eget netværk, og så kommer der lige pludselig en connection til en eller anden amerikansk IP, det kan de jo ikke bare gøre i sådan et tilfælde, hvis man forhandler ind, at de skal være åbne om deres teknologi i forhold til, hvor det skal ind og ud hen, jo. Ja, jeg ved ikke mere. Der er en mere bagved derovre, så tager vi lige den sidste her. Det var jo hurtigt kommentar omkring det der, Poul-Henning, men du sagde, at alle de kompetente folk, der er i Geodatastyrelsen, at de ikke har forsøgt at slå af en af dem endnu. Det blev besluttet, at Geodatastyrelsen blev til Aalborg, og derfor så er der så opstået Styrelsen for Dataforsyning og Effektivisering, som så er de gamle Geodatastyrelsen folk, der stadig er i København. Så var der en middag, ja. Jeg snakkede en del om brugeruddannelse, så det har været et problem tidligere i hvert fald, at folk tænkte, ja, jeg kan sagtens lave det i IT, jeg kunne noget PvP, det bliver pisse fedt. Og er det så gået galt på mange forskellige måder, der er ret interessante nogle gange. Hvad er jeres holdninger til det med kun at uddanne folk halvt og ikke skræmme dem nok i forhold til IT, så de for eksempel forstår sikkerhed, men godt bare siger, jeg kan kode, det bliver fedt det her. Nogen, der vil svare på det? Poul-Henning?
Jeg synes, det er fantastisk, at hvis man som almindelig borger kigger hårdt på en vandhane, så har man brudt loven, fordi det skal man bevæge sig, før man må gøre. Mens man kan skrive kode, der skal behandle alle danskeres persondataoplysninger, uden nogen som helst form for dokumenteret uddannelse, certificering eller ansvarsforsikring. Jeg mener, at i hvert fald inden for persondataområdet burde der være en autorisationsordning, ligesom jeg har det for elinstallatører, gasinstallatører, køleinstallatører, elinstallatører, skorstensfejere og meget andet, kedelmestre. Det burde som minimum være et krav, at man havde gjort sig den umage undersøgning, om folk faktisk ved, hvad de taler om. Og jeg vil også meget gerne have, at der var et krav om en ansvarsforsikring. Fordi ansvarsforsikringer har en meget kraftig tendens til at forbedre kvaliteten, fordi forsikringsselskaberne sætter prisen på forsikringen efter det kvalitetsniveau, de fornemmer, der bliver leveret. Hos elinstallatører er forsikringsprisen, den varierer inden for et spænd af en faktor 2. Når man starter som ny elinstallatør, så er det meget dyrt at have en ansvarsforsikring, indtil de har set, man kan finde ud af det. Præcis ligesom det er dyrt at have en ansvarsforsikring på sin bil, når man er 18 år og lige har et nytrykt kørekort. IT-folk er fuldstændig ansvarsfri, uanset hvad man gør som IT-folk. Indtil man når til det punkt, hvor man har gjort noget kriminelt, så er det ansvarsfrit. Ja, jeg er ked af, at jeg fik skrevet den her CPR-applikation forkert, så den lægger alle dataene. Okay, fint. Der er ikke noget ansvar. Jeg synes, at uddannelsen, ja, bestemt, men det skal ikke stoppe med en uddannelse. Det skal stoppe med et svær, der skal hænge over hovedet bagefter, og siger, at det, du sidder og laver her, er faktisk vigtigt. Og hvis ikke du gør det ordentligt, så kommer det til at gøre ondt. Den synes jeg måske lige, Michael Ørnø også skal svare på. Har I brug for et leverandøransvar, og at folk bliver certificeret, før de begynder at sidde og kode rundt i staten? Jeg tror, det er en god idé. Altså, jeg synes også, at der er for mange selvlærte i branchen, som ikke har, skal vi sige, den fulde kvalifikation hele vejen rundt, som måske kan dele. Så få noget mere certificeret uddannelse, synes jeg lyder som en god idé. Altså man kan jo sige, en meget dyr ansvarsforsikring og en dyr certificeringsproces, det går lidt i modstrid med den her tanke om, at vi skal sørge for, at de offentlige udbud bliver sådan, så også at de små leverandører kan være med. Det synes jeg er en overvejelse, vi også skal have med, sådan så at vi på en eller anden måde får sikret, at det ikke kun er de store leverandører, som kan få certificeringen og ansvarsforsikringen. Fordi selvfølgelig skal man stå på mål for det, man leverer, men det skal ikke være sådan, så vi lukker markedet for de mindre virksomheder. Måden, man gør det på alle andre steder, er, at certificeringen er personlig. Så det nytter ikke, at du er et stort firma, du skal have alle dine medarbejdere certificeret stadig. Fint. Det er som man går ind for el, vand, VVS og alt muligt andet. Så må man sige, at der er blevet nævnt en del om GDPR i løbet af debatten. Man kan jo sige, at GDPR er noget omkring data, og den siger, at du skal have et vist sikkerhedsniveau, men den specificerer jo ikke, hvilken sikkerhed du skal have. Så det er ikke nok bare at sige, at du skal leve op til GDPR. Du bliver nødt til også at gå ind og sige, jamen, hvor er det, sikkerheden skal ligge? Og der er ikke nogen, der har tur at gå ind og se på det endnu. Men det der tror jeg, vi forlader første emne, som er open source i det offentlige, fordi at vi har allerede brugt næsten en time på det. Det er jo ret fantastisk, at man kan tale. Alting kører hurtigere med open source. Det er det, det gør. Lige så snart det er sådan. Så det næste emne, vi skal tale om, det er big data i det offentlige. Altså der er jo i øjeblikket, det er den måde, der bliver. Man skal huske nogle gange, jeg har en lille sjov anekdote, som jo handler om, at vi i Danmark har jo lige lavet big data altid, da vi har haft CPR-numrene. Som betyder, at man kan identificere folk meget præcist og putte dem ind i nogle små kolonner. Det spændende ved det er, at der faktisk tilbage i 1978 er der et lille folkeligt oprør i Danmark, som handler om CPR-numrene. Der er nemlig 14 kommuner, som nægter at samarbejde med Finansministeriet. Finansministeriet har bestemt sig til, at de vil have en statistik over alle, der modtager socialhjælp her i Danmark. Og det er noget af det første, de gerne vil trække ind, og derfor så skal de have alle de her data på CPR-nummerniveau. Og der er så 14 kommuner rundt omkring, der simpelthen siger, at det vil vi ikke. Fordi det er en aftale mellem os og borgerne, og det rager sådan set ikke jer, hvem de er. Fordi det er os, der har tildelt dem de her penge, det skal I ikke have indsigt i, og det er jo der hængende muligt, fordi det er, hvis I skal registrere dem, fordi de modtager socialhjælp.
Disse 14 kommuner, de ender med at få vredet armen så meget om, så den brækker fuldstændig af. De bliver nemlig pålagt dagbøder i hele byrådet, indtil de afleverer data. Og det gjorde de så. De holdt den kørende i omkring 14 dage. Men det var sådan begyndelsen, og det har hele tiden været idéen med den her, det her registreringssystem, vi laver. Det har været, at man skal kunne lave nogle data, man kan lave noget statistik på befolkningen. Det har vi lavet højt, godt og flot på. Nu hedder det så Big Data, hvor vi samler data ind, som jeg synes måske i virkeligheden er Big Data med Big Data på her i landet. Vi kører det dobbelt, vi kører dobbelt op. Vi har både vores i forvejen ret fine registreringssystem, og så laver vi nogle andre ting. Nogle af de ting, der især har været snakket om i forhold til Big Data, det har for eksempel været den her famøse Gladsaxe-model, hvor man siger, at man kan begynde at stratificere nogle børn efter, hvorvidt de måske kan bonge ud som nogen, der skal have brug for hjælp eller fjernes hjemmefra. Det kan man gøre ved at kigge lidt på forskellige indikatorer fra forældrene, om de for eksempel har været, om der har været alkoholmisbrug i familien, om der er arbejdsløshed i familien, og om de ikke møder op til forældremøder og den slags ting. Man begynder at bruge sådan nogle som små streger i systemet, og det fik jeg faktisk folk op på duberne. Er der nogen her, der har nogle gode bud? Nu, det er sådan de negative historier, der har været det, de mener. Nogen, der har nogle gode bud på, hvad man kan bruge det her til? Altså jeg vil bare sige med hensyn til Gladsaxe-modellen, den bliver der grinet meget af blandt nogle af mine venner, som arbejder i folkeskolen. Fordi den der Big Data-model er meget dårligere til det, end en skolelærer er. Skolelærerne ved udmærket godt, hvem de elever er. Og hvis bare de gad høre efter på socialforvaltningen, var der ikke noget problem. Citat slut. Og det er en lille smule symptomatisk for meget af det, der bliver kaldt Big Data nu om dagen. Det er grundlæggende set krydskorrelationer, der bliver misbrugt. Og det store problem, det helt store problem er, at Big Data meget ofte internaliserer de forudfattetheder, som ligger i i sagsbehandlingen. Hos dansk politi havde man på et tidspunkt et sagsbehandlingssystem, man kørte det som sikkert stadigvæk, hvor den paragraf i straffeloven, en person blev sigtet efter, blev en del af sagens identitet. Og det vil sige, at internt oprettede betjentene en kommunikationskanal, hvor de får en eller anden sag ind, og så kigger de lidt på dem og siger, okay, vi kan nok ikke få manddrab til at hænge på den her. Men vi starter med at oprette sagen som manddrab, og så bliver den nedgraderet senere til kvalificeret vold. Og næste gang manden så bliver arresteret, så kigger de i sagsregisteret, og så kigger de på nummeret og siger, nå, paragraf. Mm-hmm. Og selvom sagen efterfølgende er blevet nedgraderet, så ved de, at der har siddet en kollega med en sag engang, som mente ham her, han var en tand værre end det, han blev dømt for. Og når man så slipper Big Data løs på den slags sager, og lede efter mønstre, så finder den mønster i sagsidentiteten, som i virkeligheden bare skulle have været et tilfældigt tal, men ikke blev det. Det går igen hele vejen ned til håndklædet, eller hvad hedder det, håndtørrer på toiletter, der ikke kan se sorte hænder. Den slags bias er der utrolig mange i Big Data, og derfor mener jeg, at det skal være noget af det, der er aller mest under offentligt gennemsyn. Hvis Big Data bliver brugt til afgørelser i sagsbehandlingen, så skal det dokumenteres, hvordan det såkaldte Big Data nåede den konklusion. Helt ned i detaljen. Som borger har man ret til at vide, og som offentlig myndighed har man pligt til at oplyse om, hvordan en beslutning er taget. Man skal ikke bare kunne sige, computeren sagde. Man kan jo sige, at den tiltro, man har til computer, er jo også enormt stor, fordi man siger, jamen, der må være en eller anden, den der troldmand, der sidder bag magien, den har sagt, at det er sådan, det her er meget neutralt, der er ikke nogen biases indbygget, men som du netop nævnte, jamen, det er der jo. Dem, som sidder og laver de algoritmer, som behandler dataen, og også dem, som vælger, hvilke data det er, man udvælger for at træffe beslutningen, der får du bygget en bias ind, som du ikke længere kan se. Og når man hører på dansk politi, som siger, jamen det er ikke noget problem at spørge om en mand, der ligger på Amager på gaden, når det fryser, om han er grønlænder eller han er dansker, jamen det betyder også, at de vil acceptere nogle bias i deres algoritmer, som vi andre ikke vil acceptere. Der er en kultur, som du bygger med ind. Når man ser på automatiske afgørelser, som er det, som Poul-Henning lige nævnte, jamen der har du faktisk ret til efter GDPR at sige, at jeg vil ikke udsættes for beslutninger taget baseret på automatik. Men det er der ikke nogen, som ligesom går ind og ser på, når man siger, at vi skal digitalisere, vi skal automatisere lovgivningen. Da du tænker heller ikke almindelig sådan forvaltningsretlig sikkerhed for borgeren ind i det. Så jeg tror i virkeligheden, de her håb om, at vi kan automatisere lovgivningen, hvis man gør det ordentligt, så gør man det ikke.
fordi at der er så mange sikkerhedsfaktorer, som skal tages med ind. Til gengæld er jeg bekymret over, at vi begynder at få tiltag som predictive policing i Danmark, hvor du køber et system hos Palantir og begynder at sætte det i gang i Danmark, uden nogen sådan større debat omkring det. Politiet har lovet mig, jeg spurgte dem, de siger, at der er ikke nogen cloud-løsning bag. Alle data bliver i Danmark. Det kommer aldrig ud af landet. De ligger og søger ned i kassen. Det er jo meget betryggende. Men ja. Altså, det er jo også, det kan godt være, at der ikke er nogen cloud-løsning. Det kan godt være, at de ikke overlader det til nogle andre folks computere. Men hvis de bruger en algoritme, som de ikke har styr på, hvad er bygget ind i. Hvis de ikke har styr på, jamen, hvad er det for nogle data, du hiver ind i det. Der var en udsendelsesrække på DR omkring, hvem det er, der bliver stoppet på gaderne i København eller i Danmark. Jamen, det er ofte folk, som er brune i huden og har sort hår. Og så er det sjovt nok også dem, som dukker op i statistikken for dem, som bliver sigtet for forskellige ting, fordi det er dem, der bliver stoppet mest. Og så bagefter så får du at vide, jamen selvfølgelig stopper vi folk, der ser sådan og sådan ud, mere end andre, fordi vi har data, som viser, at de statistisk set er mere kriminelle. Men det bider sig jo i halen, og hvis du får bygget det ind, så kommer du til at få sat flere uskyldige mennesker i fængsel end nødvendigt. Lisbeth Bech Poulsen, jeg ved, du har nogle, du mener også, der er positive ting, vi kan bruge big data til. Det er det. Altså, jeg er bare bekymret for, at vi sådan bredt set som samfund ikke er modne nok til at høste frugterne af det, der kan være. Altså, vi har lige lavet det, der hedder digitaliseringsklar lovgivning over ved Sofie Løde. Altså, det første udkast, der kom til lovgivning der, det synes jeg var... Altså, det blev jeg faktisk ret forskrækket over. Så gik vi ind og var med til at prøve at rykke det i den rigtige retning i forhold til det her med, at man bliver så forblændet nogle steder af, at alt det, man kan automatisere og effektivisere, og det kan blive så billigt, og menneskelig bias kan blive taget ud af det, og så videre, at når man ser på sådan nogle ting, og også hvad der foregår på retsområdet og på politiområdet og så videre, så bliver jeg bare... bekymret for, at dem, der skal træffe de beslutninger, altså politikere og i regeringen, at der ikke er den modenhed til at høste de positive fordele, der kan være ved det. Altså, det kræver også et sikkerhedsniveau, som jeg så ikke føler mig overbevist om, vi har endnu i forhold til at sikre borgernes data. Men altså, hvis man havde det, så kan man sige, selvfølgelig er der big data, som kan bruges til alle mulige ting, altså fra sundhedsområdet til trafikområdet osv. Men vi har rigtig, rigtig travlt i det her land, og igen, vi er de mest digitaliserede lande i verden. Vi ligger kun på en 34. plads, når det kommer til sikkerhed, og det er altså et rigtig farligt kryds, at vi har så travlt, og der ligger så mange data, og vi så har så dårlig sikkerhed. Må jeg ikke lige sige, i forhold til netop altså det her med at man får nogle falske positive, eller med gladsaksemodellen, der sagde socialrådgiverne også, problemet er ikke, at vi ikke får indberetninger. Det var det her med, at man skulle spotte udsatte børn, og så kunne man få alle de her indberetninger om de her børn, man skulle holde øje med, som kunne være udsatte. Så siger de, vi får over 100.000 underretninger, hedder det, om året. Problemet er, at vi har slet ikke nok menneskelige ressourcer, socialrådgiver, til at gå igennem alle de her sager. Så når I kritiserer os og siger, hov, der var der en Brønderslev-sag, eller en Tønder-sag, eller et eller andet, og at man så siger, at løsningen skal være og masser over, hvor alle børnefamilier i Danmark, altså så vender man jo tingene på hovedet, i stedet for at sige, at vi har faktisk rigeligt med underretninger i dag. Vi har så mange, fordi at konsekvenserne er blevet hårde, det skal de måske også være, hvis du er skolelærer, eller børnehaveleder, eller et eller andet, at hvis du ikke laver underretninger, hvis du har en mistanke, så er der nogle store konsekvenser ved det. Vi har bare fået rigtig mange. Altså hvis vi får 200.000 eller 300.000 om året, altså så svigter man da for alvor først de børn, fordi man var overhovedet ikke nå at kunne finde dem. Og det sidste lige den her omgang, altså der er i USA, der prøvede man at se på, hvilke befolkningsgrupper kunne man lave sådan en profilering i forhold til, hvem der historisk set havde... misbrugt stoffer mest også i forhold til antal fængselsstraffe, man havde fået. Og så fandt man selvfølgelig ud af, at det var sorte amerikanere, fordi at man på et tidspunkt, det er jo ret velkendt, jeg tror det var under Nixon, så besluttede man sig for, at hvis du fik en fængselsstraf for at tage crack,
så var den mange, mange, mange gange længere, end hvis du tog kokain. Og der er en vis demografisk forskel på, hvem der tager crack og hvem der tager kokain, så det så ud som om, at den der samlede længde af fængselsstraffe var markant højere, fordi det var den også med crack. Altså, så du kan jo lave nogle samfundsmæssige mønstre, hvor du opfylder din egen sandhed om, hvordan... at du finder dit eget svar på den måde, du stiller spørgsmålene, eller udvælger dine data, som Karen også var inde på. Michael Ørnø, det kan være, du skal have den anden hat på nu. Ja, lige præcis. Altså, det her det er jo tydeligvis enormt dilemmafyldt. Og måske er det også svært at arbejde med det. Og for ligesom at prøve at komme videre i debatten, så har vi i Dansk IT nedsat et udvalg, som skal prøve at arbejde med det her område, og måske lige frem udvikle et kodex omkring big data. Sådan så man ligesom får noget landkort, noget fundering til at kunne arbejde med de her problemstillinger. Stille de rigtige spørgsmål, som eksempelvis, hvem er det egentlig, der har gavn af den her databehandling? Er det mennesker, er det aktionærer, er det virksomheden, er det effektivisering, hvad er baggrunden for det, vi har gang i? Og på den måde, om som siger, stille de rigtige spørgsmål, kunne analysere en big data anvendelsessituation, så man ligesom kan få klarlagt, hvad er det for nogle dilemmaer, det her genererer? Hvad er de gode sider, hvad er de dårlige sider, og hvordan er balancen mellem dem? Og ligesom prøve at få lavet et metodeapparat til det. Så vi havde de første møder her i foråret og arbejdede videre i den her gruppe ud over efteråret og prøve at få rodet et eller andet sammen, som kan bruges i den her sammenhæng. Kan du nævne nogle af de ting, jeg arbejder med? Altså hvad for nogle ting, jeg indrører? For jeg spekulerer på et konstant problem med big data, er jo hele tiden, hvorvidt dem, der indgår i det her, hvorvidt de er anonyme eller ej, for eksempel. Ja, altså præcis. Få lavet nogle datiske principper, altså hvem er det, det påvirker, hvad er det for nogle benefits, det kan være, der skal indgå en risikoanalyse, altså hvad sker der, hvis vi regner forkert, og så videre, at vi ligesom får belyst det her 360 grader rundt, vel at mærke for en masse forskellige perspektiver, for der er også forskellige perspektiver, der er samfundets perspektiv, der er individets perspektiv, der kan være et økonomisk perspektiv, osv., at vi ligesom kommer rundt om de her dilemmaer. Tom, ikke? Jamen, altså man kan sige, at Lisbeth var inde på, at et af problemerne er, at der ikke er ressourcer nok til at gennemgå sagerne. Det er jo også det samme, som vi har set med dem, som har været ude at begå terror. De har været kendt af efterretningstjenesterne før. Der har bare ikke været ressourcer nok til rent faktisk at holde øje med dem. Så det er ikke, fordi vi mangler viden om, hvad det er, der foregår. Vi mangler bare ressourcerne til at gøre noget ved det. Jeg synes, det er fint nok at have et kodex omkring big data, men en af tingene er jo, at hvis du har nok data omkring et enkelt datapunkt, jamen så er du aldrig rigtig anonym, så kan du godt finde ud af, hvem det er, det handler om. Der, hvor vi kan bruge big data til noget, det er det, når det ikke handler om personer. Hvis det handler om, hvor mange lygtepæle der er, hvordan naturen ser ud, vejrstigninger, vejrdata, altså det, som der foregår med grunddata, det synes jeg er mere interessant at se på i form for big data. Jeg synes, at problemet er, når man begynder at gå ind og se det som en spareøvelse. Vi kan spare nogle socialrådgivere, hvis vi nu får computeren til at fortælle os, hvilke børn, som kommer til at skabe ballade senere hen i livet. Og så satser vi på dem. Så er det, at vi kommer til at gå ned ad en glidebane, hvor vi siger, jamen, ved at indsamle nok data om alle børnene, så kan vi løse det, uden at bruge så mange penge på rent faktisk at håndtere problemerne. Det arbejder der på allerede på nuværende tidspunkt. Man vil lave systemer, som betyder, at man for eksempel kan afgøre, hvorvidt folk skal på gymnasiet eller ej. Altså om de kommer til at spilde folks tid ved at gå ind, fordi at der er rigtig mange, der falder ud i løbet af tingene. Der kan man lige så lave en algoritmisk overvågning af børnene. Det ved jeg, det ligger i. Det fik Vækstfonden foræret et firma en større bunke penge til lige præcis at udvikle den her slags ting. Så det er vel på vej, og så er vi i virkeligheden der, hvor Poul-Henning siger, at vi kan ikke finde ud af andet her i landet, eller lave spareøvelser ud af det. Er der nogen i panelet, der har nogle positive ting? Hvad kan vi få et eller andet godt ud af big data, som vi kan bruge til noget i fremtiden, som alle vil blive glade for? Så vidt jeg husker, det her er en positiv historie, som man skal blive optimistisk af. Så var der jo mange ting, som tog livet af EFI over i skat.
Men jeg mener, at den sidste sådan søm i kisten, det var, da det gik op for skat eller skatteministeriet, at de ting, som EFI krævede op, dem kunne man ikke dokumentere, at det var lovmedholdeligt. Mm. Man havde mistet linket mellem det, systemet gjorde, og det lovgivningen sagde. Og det var simpelthen det, som sagde, okay, nu trækker vi det store håndtag og lukker EFI ned. Og det synes jeg sådan set egentlig er en positiv historie, at man fra skats side ser, at det er et kæmpemæssigt problem, at man ikke har, skal vi sige, grundlaget i orden på de ting, man gør over for borgerne. Men det var så ikke ved hjælp af big data, kan man sige. Det er jo så på grund af, at der er nogen, der får øje på et eller andet, og så tænker, ja, det her det er vist nok forkert. Og nu er vi jo ved at lave digitaliseringsklar lovgivning, så fremtiden kommer det slet ikke til at ske, det der med, at det kommer til at være i strid med noget som helst, fordi vi har i forvejen lovgivning, som skal ind og kigge over alle de her sager. Jeg kan mærke på det hele, at vi faktisk godt bevæger os ind i næste felt og næste emne, som jeg har også. Jeg vil godt lige skyde en ting, ja, ind, og det er, at næsten al stor kohorte forskning i kræft har foregået i Danmark, Norge og Sverige på grund af vores personnummer. Det har gjort det muligt at gå ind og sige, vi har de her mennesker, som får kræft i næsen. Er der noget fællestræk? Og så viser det sig, at de alle sammen arbejdet som tømrer eller snedker med tropiske træsorter. Den type forskning kræver big data. Og den kræver anonymisering, indtil resultatet blev alvorligt nok. En af de mest tragiske historier er faktisk et studie, der blev lavet perfekt anonymiseret, og så finder de ud af, at en af personerne i kontrolgruppen vil sandsynligvis dø inden for 3 år af en sygdom, de ikke ved, de har. Og de har ingen måde at finde den person på, fordi det er perfekt anonymiseret. Så det er sådan en... Den satte meget diskussion i gang i den statistiske forskning i medicinen, fordi man kan åbenbart også gøre det for godt, at man ikke engang har en eller anden kanal, hvor man kan sende artiklen baglængs ned og sige til den praktiserende læge, du havde 3 patienter med her, du skal snakke med dem alle 3, medmindre du ved, hvem det her er. Men mange af de fremskridt, vi har set inden for medicinen, ville ikke have været her uden CPR-nummeret. Så vi skal passe meget på ikke at smide barnet ud med badevandet. Det er en balancegang, der skal rammes et eller andet sted. Og den rigtige måde at ramme den balancegang på, synes jeg i virkeligheden er at sige, lad os udstyre alle biler med en lille fastboltet computer med en GPS-modtager og en radiosender. Og så lad den udskrive automatiske fartbøder. Så er jeg sikker på, at folk vil få det rigtige forhold til algoritmer, der tager beslutninger. Det vil give en fornuftig kritisk vinkel på det, tror jeg. Jeg er villig til at lade forsøget kun køre i en måned. Men vi har et mere ekstremt eksempel i øjeblikket, kan man sige, vi har National Genomcenter, som kører nu, derude er godt i gang, har fået en direktør og alle mulige andre. Der er det jo mening, at vi alle sammen skal bidrage, i hvert fald i form af vores biologiske prøver, som kommer til at indgå i det her system, så forskerne kan få bedre data. Og hvis du synes, der kan være et etisk problem med, at man har fundet en enkelt patient inde midt i sådan anonymiserede ting, som fejler noget alvorligt, som vedkommende kan dø af, så det er jo ingenting i forhold til, hvad vi kigger ind i, hvis alle det her genforskning holder bare halvdelen af, hvad de lover. Jamen, det gør det ikke. Nej, det er godt, så er jeg mere rolig. Men noget af det, jeg for eksempel har hørt, som er en af de ting, som jeg mener kan give et interessant etisk problem, det er jo, at man nu, i hvert fald hvis engelske forskere påstår, at man allerede ud fra genomet kan finde ud af, hvad folks intelligenspotentiale er fra fødslen. Altså, hele den her genomiske forskning er ret opblæst. Og det bedste eksempel, jeg har det på, det var Eske Villerslev. Sekventerede en hårtort fra en Eskimo, der havde ligget nede for os deroppe på Grønland i mange år. Og det første gen, de identificerede i den pågældende grønlænder, var, at han led af tidlig skaldethed. Og det var et gen, de havde fundet i en hårtort. Det sætter ligesom tingene lidt i perspektiv. Det er meget, meget få ting, vi faktisk ved om det her. Fordi ikke alene er det big data på den ene led, det er også på den anden led. Da vi havde den meget berømte kødskandale, hvor det viste sig, der var blandet heste i oksefarsen, fordi Rumænien havde ændret deres færdselslov og fjernet heste og æsler fra vejene, hørte vi ikke noget om æslerne, for dem havde man ikke en genetisk profil på.
Det er niveauet på det. Og det er selvfølgelig en lettelse lige i øjeblikket at sige, at de kan få alle de her data, men det er begrænset, hvad de kan bruge dem til. De kan finde ud af, hvem af os, der har hårdt ørevoks og sådan nogle ting. Men på sigt er alene ansamling af sådan en mængde data et problem. Det klassiske eksempel for nu at hive det kort, det er jo, at det danske politis register over jøder blev brugt under 2. verdenskrig. I øjeblikket er vi under nogenlunde kompetent ledelse her i landet. USA skiftede fra en meget kompetent ledelse til en meget inkompetent ledelse med et valg. Og det er en situation, jeg synes, når vi kommer ud af den her slags materiale, så skal vi lige overveje, om vi egentlig synes, vi er voksne nok til at lege med det som samfund. Det synes Folketinget, det har de allerede sat det i gang, og det gør. Ja, men det var så en af de slags ting, der måske skulle have været til folkeafstemning, ikke? Ja. Du har en kommentar, Hilde. Jamen, Danmarks Statistik ligger jo inde med en stor del af ting, som er registreret på CPR-registret, på CPR-numre. Blandt andet, hvilke sociale ydelser man har fået gennem ens liv, hvornår man har fået løn, hvornår man ikke har fået løn, hvilke uddannelse man har, ens sundhed. Men det er sådan forholdsvis kapslet ind, så du kan godt føde data ind, og du kan også arbejde noget med noget af dataene. Det får forskellige løbenumre, det bliver pseudonymiseret, forskellige løbenumre, og det bliver mere eller mindre sådan pseudonymiseret, så du kun kan se ned til grupper på under 3. Der bliver du kun ikke få at vide, hvor mange det handler om. Det er sådan lidt mere et spørgsmål end en kommentar. Altså, vil det kunne være en model for at sikre, at vi har adgang til data, så du kan finde ham med den dødelige sygdom, men du giver ikke alt dataen til de sociale myndigheder eller til politiet til at kunne lave administration og kontrol over for borgerne? Altså her bliver jeg så nødt til at hive Snowden-kortet. Fordi det mest bemærkelsesværdige ved Snowden-sagen var i og for sig, at NSA stadigvæk ikke ved, hvilke dokumenter han har taget. Et system som det hos Danmarks Statistik virker over for all the good guys. Men et eller andet sted har de en systemadministrator, som kan lægge en ekstra disk ind i en RAID group, og så tage den ud bagefter, og så har en kopi af dataene. Og der er ikke en kæft, der forstår, hvordan den logfil skal læses, så de forstod, hvad der skete. Så jeg er meget skeptisk over for den slags tekniske løsninger. Hvis ikke man følger dem igennem med fundamentalt set two-man rule på systemadministratorniveau for at sikre sig, at der ikke er en læk nede i bunden. Og så lige nøjagtigt om Danmarks Statistik, var der ikke noget med, at de sendte en ukrypteret CD til det kinesiske konsulat? Det var den anden vej rundt. Det var Statens Serum Institut, der sendte 2 ukrypterede CD'er til Danmarks Statistik, som så havnede hos Chinese Visa Application Center. Men det er sådan den anden side af sagen, ikke også? Vi skal huske, det er mennesker, som roder med de her ting, de gør de forkerte ting engang. Men altså, ud over at lave en two-man rule og sørge for, at systemadministratorerne, at der er styr på dem, og de har en etisk kodex også for deres arbejde, og at der er en whistleblower-ordning, sådan så hvis der foregår noget, som man er utilfreds med som systemadministrator, at man ikke behøver at lave en Snowden. Hvordan gør vi det så? Fordi vi har brug for at bruge de her data på en fornuftig måde, men det skal være når det er en fornuftig måde, så skal det være en sikker måde. Hvordan gør vi det? Vi starter med at finde ud af, hvordan vi definerer fornuftigt. Ja. Både med hensyn til at bruge dataene fornuftigt og en fornuftig måde. Mm. Og bruge dataene fornuftigt, mener jeg i og for sig, er et spørgsmål, som er folkeafstemninger værdigt. Jeg er ret sikker på, at resultatet af sådan en folkeafstemning vil være væsentligt anderledes, end hvis vi tog en afstemning her. Den danske befolkning har en tung ende op i 50'erne og tungere, og de er meget interesserede i arvelige sygdomme og sygdomme, man dør af. Meget mere end unge IT-folk er. Unge IT-folk er oftest udødelige, indtil de får børn. Men jeg mener, at det her det er et etisk spørgsmål, og derfor mener jeg egentlig, at det bør underlægges den kraftigste demokratiske kontrol, hvilket vil sige en folkeafstemning. Det skal ikke være Folketinget, der bestemmer, at vi skal lave et register over al vores DNA. Hvis vi skal have sådan et register, skal det være befolkningen, der bestemmer sig for det. Det skal ikke være Folketinget.
Der er vel også det problem med, når man siger, at man laver de her registre over folk, så kan man jo sige, at du siger, at du vil gerne have en fornuft, eller en definition af, hvad det vil sige, at der er noget, der er fornuftigt. Hvorfor er det, vi egentlig har brug for det her, de her sammenhæng? Hvad er det, vi skal bruge det til, Karmel? Jamen, det er til at sørge for, at vi altså, får behandlet sygdomme, som vi ikke ved, hvad er årsagen til, at vi kan se på, hvordan vi får, i stedet for bare at sige, jamen du skal sende 10 ansøgninger ud, når du er arbejdsløs om ugen, så se på, jamen hvordan får vi givet kurser og vejledning til de personer, som søger arbejde, ud fra, jamen hvad er det for nogle forudsætninger, som der er. Giver det mening at sende folk på kurser i at skrive CV'er, eller giver det mening, at de får en erhvervsvejleder, som stammer fra en privat virksomhed? Det er sådan noget, som man også bruger dataen til at finde ud af ved at lave nogle kontrollerede forsøg fra under Beskæftigelsesministeriet. Så der er ting, som vi ikke ved endnu, at vi kan bruge de her data til. Men hvis vi skal turde bruge dataen, så har du også brug for, at dem, hvis data det er, har tillid til, at man bruger det på en fornuftig måde. Og en fornuftig måde for mig, det er med respekt for den person, hvis data der er, man sidder og bruger. Hvis ikke vi, altså vi har CPR-registeret i Danmark, fordi vi har tillid til de danske myndigheder. Måske en for stor tillid til de danske myndigheder, men det er den tillid, som vi har baseret det på, og som vi er i gang med at undergrave de her dage, hvor vi bare tænker, at vi skal have digitaliseringsklar lovgivning, og så kører vi derudad med 110 timer, uden at tænke på, hvordan det er, vi gør det. Det handler vel også meget om, at man i sin tid har haft her i landet, har der jo indtil for ganske nylig eksisteret et forvaltningsprincip, som sagde, at man måtte ikke samkøre registre. Det er så faldet stille og roligt, kan jeg forstå, på hvordan Digitaliseringsstyrelsen, der siger, at jamen, det har aldrig været noget, der har været vedtaget. Det har været sådan en praksis. Og derfor er det sådan langsomt sådan ved at forsvinde. Nu er det sådan forsvundet fuldkommen. Nu kan vi lægge alle registre sammen, som det passer os. Hvis vi vil bruge dem til noget andet, end det de oprindeligt har taget til, så bliver det til en anden ting. Lisbeth Bech Poulsen, skal befolkningen involveres mere i, hvad de her data bliver brugt til? Hvad deres data bliver brugt til? Skal man måske lige få mig ret til at sige, det er mine data, I kan godt få lov at låne dem, så vil jeg gerne have dem igen, når I er færdige med at bruge dem. Det, og det vil jeg gerne svare på, men bare lige sige, fordi jeg lige sidder og summet over lidt af det, som I andre sagde, og Poul-Henning, du sagde det der med, at det var blevet anonymiseret for perfekt, så den her ene person, der havde kræft, at kunne man ikke finde tilbage til, og vi sidder og diskuterer, hvad er et fornuftigt brug. Og det her med den ene person, der har kræft, det er jo lige præcis den type etiske dilemmaer, vi tit bliver stillet over for. Mere eller mindre, hvad skal man sige, med fakta i ryggen. Altså, det er jo også det her med den ene terrorist, eller den ene, der vil dø, eller det ene barn, der bliver seksuelt misbrugt, og som vi ikke opdager i tid. Altså, det er jo de ting, som hele tiden bliver bragt på banen. Og det er jo også det, der gør, at mange politikere siger, jamen så må vi hellere give lidt mere eller samkøre lidt mere. Og mange sikkert i den bedste mening, altså at nu må vi passe på hinanden og så videre og gå længere og længere. Og der mener jeg jo principielt, at man må sige, jamen, hvis du laver en bagdør ind til den person, der har kræft, som man ellers ikke kan finde ud af, hvad man vil, jamen så er den bagdør jo også åben over for andre ting, måske. Og det er jo derfor, at jeg mener, at vi skal have et ret sort-hvidt syn på, hvad anonymitet og privatliv er. Det er altså svært at begynde at åbne lidt og sige, jamen her er der en legitim sag eller en legitim case, og derfor så skal der være nogle veje ind, fordi det er altså en glidebane. Der synes jeg, vi bliver nødt til at sige sådan enten eller. Ikke? Men i forhold til dit spørgsmål, kunne man forestille sig, at jeg kunne eje mine egne data, altså simpelthen kun sige, at jeg låner dem ud til staten, og når I er færdige med at bruge dem, så vil jeg gerne have dem igen, tak, så I ikke begynder at bruge dem til et eller andet tilfældigt bagefter. Nu kan det godt være, at jeg bare er blevet forført af den her historie, jeg hører, eller den her case, jeg oplevede i Estland. Men i Estland, der har de jo været, hvad skal man sige, velsignet med en grim historik. De har været en del af Sovjetunionen, og det har lidt vaccineret dem imod for meget statslig indblanding.
Hvorimod i Danmark, der har vi en meget, meget stor tillid til myndighederne generelt set, og derfor er vi måske ikke altid gode nok til at sige stop. Men i Estland, fordi at man havde været en del af Sovjetunionen, så ville man sætte nogle meget klare rammer op for, hvad staten måtte vide og blande sig i og sammenkøre data. Så man både har nogle principper omkring, at borgernes data, det er borgernes, og man kan låne dem, og specielt efter, at man har fået lov at låne dem. Man kan også sammenkøre dem, hvis man har fået lov at sammenkøre dem, for der kan være gode grunde til, at en borger siger, at jeg vil gerne have sammenkørt nogle sundhedsoplysninger, men det siger man ja til. Der er transparens, altså de har sådan et system, der hedder X-Road, hvor at det er ret nemt for alle borgere at gå ind og se, hvem har kigget på mine data. Okay, min læge har kigget på min sundhedsdata, det giver god mening, for jeg var der i onsdags, men hvorfor har den der politimand kigget på mine data? Der er meget hårde sanktioner ved at gå ind og kigge på data, du ikke har ret til. Og på den måde, så synes jeg egentlig, at de har lavet et system, der er ret gennemskueligt, som er på borgernes side, som siger, at selvfølgelig skal staten have adgang til visse oplysninger, men det er begrænset, og det er tydeligt, hvad må man kigge på og hvornår. Og man må ikke sammenkøre data, med mindre at borgeren har sagt, ja, i det her tilfælde giver det meget god mening for mig i mit sygdomsforløb, for eksempel. Og derfor så tit og tænker, at vi kunne godt nogle gange have brug for, som politikere, og forestille os, at vi engang har været del af Sovjetunionen, eller Østtyskland, eller et eller andet. Ikke? Egentlig mere for at have den der respekt for, at staten og det offentlige, der er der grænser for, hvor meget man må være ind over borgerne. Og det ser også lidt med mit eget partis politiske historik, altså at SF udsprang jo også af et kommunistisk parti og har en historik i forhold til, at vi igennem årtier har diskuteret, hvad må staten og hvad er kollektivets rettigheder over for individet. Og det er i hvert fald det sted, hvor jeg er endt, at jeg synes, at nu er der god grund til at være på individets side i forhold til at beskytte nogle grundlæggende frihedsrettigheder. Den her lange historie, bare for at sige, at med mindre, at jeg er blevet snydt totalt, så kan man altså godt lave, i et land, der er lige så digitaliseret, stort set, som Danmark, der kan man godt lave et helt andet system, med en helt anden grad af sikkerhed, og med nogle helt andre grundlæggende principper. Der er et spørgsmål nede bag for dig. Hej, Lisbeth. Super. Jeg er enig i alt det, du siger, Lisbeth, og det er jo spændende, at du siger det, og det er fantastisk, og det er overraskende, når du kommer fra SF og så videre. Kunne man forestille sig en situation, hvor man for eksempel satte et script op til hver aften og gå igennem politiets brug, deres log af deres opslag, bare for at se, hvad har de egentlig slået op, og hvem har slået hvad op? Og så kan hver betjent lige gå ind dagen efter og sige, yes, jeg slog den op i henhold til den her sag, og den her op i henhold til den her sag. Altså et system, der minder bare en brøkdel om noget af alt det, man kræver af os borgere, men over for en offentlig ansat. Er det ikke politisk selvmord at foreslå, at nogen som helst offentlig ansat skal holdes til ansvar for noget? Michael, hvem skal føre kontrol med det script? Jeg vil jo så bare ryge videre til den uafhængige politik, eller til den interne politiklagemyndighed, som nu bliver kaldt uafhængig, men som meget har været mere intern. Altså, det sker simpelthen allerede, det der, du nævner. Der er en helt standardtakst hos politiet at slå op på nogle i kriminalregisteret, som man ikke har efterforskningsmæssigt belæg for at slå op på. Da man havde den der nat med ham der, Omar El Hussein. Så ifølge min kilde, så blev der altså uddelt et eller andet 7-8-9 bøder til politifolk, der slog op på, hvem var han egentlig for en, uden at de var involveret i sagen. Så det kører. Altså, det bekymrer mig lidt, du siger, der er en standardtakst. Det siger noget om, hvor meget det sker. Ja, det skal jeg altså ikke forholde mig til. Er der noget tilfælde, hvor borgerne har fået at vide? Det må sige. Jeg har i forbindelse med den ulovlige flyovervågning flere gange været i kontakt med for eksempel vagthavene, og der slår vagthavene altid mig op i kriminalregisteret. Og det har jeg så også klaget over, og så siger de, ja, men det er der ikke. Det må vi gerne. Det behøver ikke være en igangværende undersøgelse. Så det skal jeg ikke kunne svare på. Det vil undre mig, at der var en takst for noget, som jeg har papir på, at politiet siger ikke er ulovligt.
Det er super spændende. Jeg har lige der er et ord, der ikke er blevet sagt i hele det her, og det er Facebook. Det er jo meget fint, at vi kan sidde her i Danmark og lave et regelkodex til dansk IT og et folketingsbeslutning og alt muligt andet, som sætter grænser for, hvad den danske stat og de danske myndigheder gør med big data. Men det løser jo ikke problemet. Det her er i sidste ende et menneskeretsproblem. Vi skal tænke i, hvordan det her det skal løses som en menneskeret, og hvordan det skal tømmes fast som en menneskeret, ligesom retten til privatliv i øvrigt. Ellers risikerer vi sådan set bare at handicappe den danske stat i forhold til Facebook, til det punkt, hvor folk de får sundhedsrådgivning af Facebook, for de har flere data om personen, end den danske stat har. Jeg kunne godt tænke mig at have en regel i vores grundlov, som sagde, at enhver anvendelse af data om borgeren skal give den pågældende borger alle mulige fordele. Det skal ikke være sådan, at man kan lave databehandling på en borger, og der er en mulig fordel for borgeren, som borgeren så ikke får oplysning om. Det må være et minimumskrav som dataleverandør, at man høster de fordele, der kan høstes af den databehandling, der foregår. Og vi ser en lille smule tendens til det i sundhedssystemet. Der er nogle af de forsøg, der kører i Danmark, medicinske forsøg, der kører i Danmark, hvor de tilbyder, når de alligevel er i gang, kan de også godt lige kigge efter, og man så kan få oplysning om det. Men det er meget få. Men jeg er egentlig ikke mest bange for den danske stats registersamkøring. Jeg er meget mere bange for Facebook, Google, Amazon og et firma, jeg aldrig har hørt om, der hedder DEN, D-Y-N, som ved meget mere om, hvad I foretager på nettet, end nogen andre gør. Så vi skal passe på, at vi løser det rigtige problem, og ikke sidde og flueknæppe et problem, der i virkeligheden ikke er et problem. Eller i virkeligheden ikke er noget særligt stort problem. Jeg ved, hvad en kommentar her, den kommer lige tilbage til, men det her det bringer os videre til, at vi har et emne mere, som jo begynder, som også har stukket sit ansigt ind i noget af det, vi har talt om før. Det er automatisering af kunstig intelligens, som i virkeligheden ligger nede under alt det her, som vi lige har snakket med big data, fordi det er de ting, man kan med big data. Blandt andet, der kan man automatisere, hvis man har strækket mange data, og man kan også træne kunstig intelligens på big data, hvis man har mulighed for det. Så det er næste trin af det her, der ligger derude. Rubrikken på det her emne, automatisering af kunstig intelligens, det er, hvad er planen for det her? Jeg ved ikke, om Lisbeth Bech Poulsen, du kan komme med nogle bud på. Ved du, er der nogen plan for kunstig intelligens og automatisering i det danske folketing? Og jeg er glad for, at du bare spurgte om det folketing. Jeg tror, du mener sådan generelt, så tænker jeg, det var virkelig ikke den rigtige at spørge om. Det korte svar er nej. Der er ikke nogen plan. Men vi er nogen, også Karen i hendes parti, som jo prøver at sige, at vi skal til at snakke om det her. Altså demokratiet er jo i sin natur en ret langsommelig proces. Måske kan man godt speede det op nogle gange, men altså der er grænser for, hvor meget man kan effektivisere demokratiet. Og det giver jo bare en ulempe i forhold til teknologien, hvor hurtigt den udvikler sig, at det er rigtig svært at holde trit i forhold til regulering. Og derfor så skal man nok også mere til at tænke i nogle principper, altså, eller som Poul-Henning siger, altså vi har allerede et setup, hvis vi tog det seriøst, altså omkring menneskerettigheder osv., og sagde, de ting er nogle guidelines for det her, fordi vi kan ikke lave sådan en udspecificeret lovgivning hele tiden, fordi når den der proces er færdig, så er der kommet en eller anden ny teknologi til, så vi bliver nødt til i højere grad at have nogle principper, der guider os, om privatliv, om ejerskab, privat og kollektiv ejerskab over data og sådan nogle ting. Det er det, der haster rigtig meget. Hvis jeg bare lige hurtigt må i forhold til Poul-Henning sagde, at han var mere bekymret i forhold til Facebook og Google og Amazon. Men det er jeg egentlig også, men det jeg er mest bekymret over, det er, når man får den der kobling mellem de to verdener, altså når man også får en stat med al den magt, der også ligger der, som så også bruger sociale medier eller online data til at sammenkøre nogle ting. Altså det mest ekstreme eksempel er jo Kina,
hvor den kinesiske stat så også bruger de data, der kommer fra Alibaba og WeChat og alle de der andre ting til at finde ud af, hvordan borgerne agerer. Altså den kobling er jo den mest dystopiske, synes jeg. Fordi at hvis, så længe man har et statsapparat eller et politisk system, hvor der i hvert fald er nogen, der sådan godt kan råbe lidt op, eller embedsmænd, eller hvad det er, så er der jo stadigvæk i hvert fald sådan en teoretisk mulighed for, at man laver lovgivning eller forbud mod registersamkøring, eller hvad man nu kan forestille sig. Men hvis de to verdener først er koblet sammen, altså så er det jo sådan, så er der jo no way back nærmest. Ikke? Så, det er egentlig ikke det, der er min bekymring. Det, der er min bekymring, det er, hvis den danske stat gør noget over for mig, så kan jeg gå til en domstol og pege på den europæiske menneskerettighedsdeklaration. Mm. Jeg har ingen måde at gøre noget ved Facebook, Google, Amazon og den. Nej, men der er ingen demokratisk styring af dem. Der er ingen juridisk. Der er ikke nogen domstol, der kan gøre noget ved dem. Jeg har ingen rettigheder hos dem. Nej, men der er en teoretisk mulighed for, at der på national plan, eller på europæisk plan, eller i internationale organer. Det vigtige ord her er teoretisk. Jamen altså, sådan er det jo med al politik, ikke? Altså, jo, men hvis nu man skrev det ned i menneskerettighederne, så havde det kanskje lidt mere virkning, ikke også? Præcis, og den mulighed, hvis der var et politisk flertal, der ville skrive de ting ind, eller nogen, der sidder i måske i Europaparlamentet, hvor der er et flertal, så er den mulighed der. Ja. Ikke? Og jeg tror, vi er, altså, jeg tror der er, at det lysner langsomt i forhold til, at der er flere, der vil gå den vej. Problemet er jo også, at hvis du kan godt skrive det ind i dansk grundlov eller en europæisk grundlov, men hvis du skal have Facebook og andre til rent faktisk at overholde det, så bliver du nødt til at stille krav om, at de har en styring af deres systemer, som indarbejder det i sig. Du kan anmelde forskellige ting til dem, som sidder og monitorerer Facebooks de ting, der bliver slået op. Men det er meget få ting, som de rent faktisk går ind og gør noget ved. Hvis man ser på, hvad der er foregået i blandt andet Myanmar via Facebook og WhatsApp, jamen så er der jo faktisk blevet opfordret til folkemord via Facebook, uden at man har haft folk, som har været i stand til at se, hvad det egentlig var, der foregik, uden at man har reageret. Og for mig at se, så er det også et problem, at vi alle sammen med vores færden på nettet, vi bidrager til den dataanalyse og den opbygning af viden omkring vores opførsel hos både Facebook og Google og også alle de databrokers, som der er på nettet. Og selv hvis vi så kan sige, jamen jeg vil gerne have slettet min profil et eller andet sted, så er den analyse, som der, din profil er blevet brugt til og din færden er blevet brugt til, den ligger der stadigvæk. Så det vil sige, vi har selv med GDPR har vi ikke rigtig nogen måde at kontrollere, hvad det er for nogle redskaber, som der bliver bygget op i de her steder. Og så er det jo også, altså så længe vi har et politisk system, som fører kontrol med tingene, men som Poul-Henning nævnte på et tidspunkt, jamen det kan ske meget hurtigt, at det politiske system ikke længere er der. Hvis vi ser på USA, så er det taget omkring 1,5 år. Og så hvis vi gerne vil have et system, hvor vi samler data omkring personerne, så de selv har kontrol over det og adgang til det, jamen hvordan gør man det, hvis man skal leve i en verden, hvor den politiske kontrol kan forsvinde fra den ene dag til den anden? Der er nogle spørgsmål for salen. Det er vel egentlig et spørgsmål om økonomi, fordi det er jo en løgn at sige, at vi som stat og sammen med andre stater ikke kan gøre noget ved problemet, der er store virksomheder, der ikke kan røre os. Fordi hvis man i Danmark for eksempel, i stedet for at tage imod Facebook med kyshånd og give dem en masse skattefordele og alt muligt andet sjovt, begyndt at sige, nej, I er ikke velkommen her, vi vil straffe jer økonomisk for at operere inden for vores område, hvis det er, I ikke underlægger jer vores lov. Hvis man går ud og gør det i Danmark, så er det jo et stort økonomisk spark til vores økonomi i en dårlig negativ retning. Men det betyder ikke, at man ikke har valget. Det var faktisk et valg, vi har haft lige siden bare med den gamle persondatalov, hvor der var mulighed for at sige til Facebook øjeblikkeligt fra starten, da de startede, I kan desværre ikke operere i Danmark, fordi I overholder ikke dansk persondatalov. Det valgte man så ikke at gøre, og siden da der er det sådan set gået stille og roligt derude. Der var et spørgsmål mere derovre, vi lige kunne tage med det samme måske. Nå ja, okay, fint. Altså, du har præcis de frihedsrettigheder, du er villig til at forsvare. Og man kan sige, at vi har ikke været villige til at gå ind og sige, at
De skal opretholde de her regler og skal føre kontrol med de ting, som der foregår. Der har været et stort ramaskrig for en 4-5 år siden, da de fjernede nøgne bryster, men der er ikke noget stort ramaskrig over, at de promoverer polariserende hadfyldt tale mere end dialog på Facebook. Så jeg tror, at vi har gjort os afhængige af Facebook som en platform, både fra myndigheder, fra politikere og fra mediers side. Så den dej, man kan være nervøs for, om der overhovedet er viljen til at gå ind og sige stop. Deprimerende udmelding. Der er et spørgsmål mere dernede. Ja, jeg vil godt spørge, hvordan kan vi som borgere have en troværdig, eller føle, at det er troværdige big data, I leverer, når ikke engang GDPR overholdes af offentlige myndigheder? Det er jo for fundamentet for at lave ordentlig pseudonymisering, som er fundamentet for, at vi ikke løber helt løbsk i big data og samkøring. Er der nogen, der har nogen, der vil svare på det? Altså, du kan jo starte med at lade være at stemme på partier, som prøver at lave skattelettelser. Nå, men altså, det er det eneste, der driver IT-udviklingen i det offentlige Danmark i øjeblikket. Det er penge, det er budgetter, det er 2% grønthøsterbesparelser hvert år, sådan så der kan blive råd til skattelettelser. Hvis I vil have med IT-sikkerhed, hvis I vil have bedre IT i det offentlige, så kommer det til at koste penge, og de kan kun komme et sted fra, det er fra skatterne. Man kan ikke på den ene side råbe på bedre databeskyttelse og samtidig stemme på et parti som LA. Det er simpelthen ikke kompatibelt. Nu er vi jo kun SF og radikalt repræsenteret, så jeg vil faktisk gerne undtagelsesvis forsvare nogle af mine kolleger i de andre partier. For mig at se, så er det her et problem bredt. Socialdemokraterne er ikke bedre, de er ikke mere optaget af det her, bare for at tage et andet. Det er fuldstændig rigtigt, at hvis man er blind tilhænger af, at du bare skal køre grønthøstermetoder, du skal bare spare og spare og spare, jamen altså kvalitet koster penge, så får man det her. Men jeg vil ikke sige, at der ellers er en eller anden at højorienterede partier bare ikke går op i det her. Desværre synes jeg heller ikke, at Socialdemokraterne, som vi jo ønsker får statsministermagten næste gang, går heller ikke nok op i det her. Så altså jeg vil sige, at inden Liberal Alliance kom i regeringen, der samarbejdede jeg noget med dem. Og i hvert fald i forhold til nogle af de her problematikker, der synes jeg, at nogle af deres folk var gode. Men det er rigtigt, de er sådan blinde i forhold til, at man skal bare spare. Og nogle gange, så kan man, så får man det, man betaler for, eller ikke betaler for. Det har vi set. Det handler jo også om, at man rent faktisk prioriterer det, fordi du kan godt sige, at vi opkræver mere i skat, men hvis du så ikke bruger det til rent faktisk at styrke IT-sikkerheden og beskyttelsen af folks data, jamen sådan er du lige vidt. Jeg tænker, at det er rigtig vigtigt, at der er mange, som stiller spørgsmål ved, hvad det er for noget data, som staten og kommunerne, vores myndigheder bruger om os, og spørger, jamen har I styr på det? Hvad er det for noget, I egentlig har registreret? Sådan så, at de bliver mere opmærksomme på, jamen hvordan er systemerne? Hvad er borgernes rettigheder egentlig? Der er blevet sat et kæmpe arbejde i gang i forbindelse med implementeringen GDPR, fordi at man lige pludselig rent faktisk skal overholde de regler, man skulle før, og også skal overholde nogle nye regler. Det har betydet, at der er kommet en masse folk i arbejde på det, som de burde have arbejdet på tidligere. Så det tror jeg, man forhåbentlig kan se en forbedring af om et par måneder. Michael Ørne, du har lige en kommentar. Der er flere spørgsmål nede, det ved jeg godt, men vi tager lige Jeg kan smide et lille postkort ind fra maskinrummet. I vinter havde man jo en debat politisk om, hvorvidt man ved implementeringen af direktivet i Danmark skulle give bøder til offentlige myndigheder. Mm. Og man kan sige, rationelt set, så er det jo noget pjat, fordi så betaler den ene del af staten penge til den anden del af staten og sådan noget, og det kan man jo hurtigt blive enig om, noget pjat. Men det blev jo sådan, at der blev indført en sanktion, og jeg synes, jeg kan se helt tydeligt, at det har en effekt. Altså store dele af den gamle persondatalov bliver jo ikke taget sådan rigtig alvorligt. Der er i hvert fald meget implementering, der ikke er sket. Og der kan jeg se, at der er gået anderledes til makronerne i forbindelse med GDPR. Jeg kan selvfølgelig ikke vide, at det skyldes de her sådan, sanktioner, men det er et godt gæt.
Jeg havde en forestilling om, at da vi havde sindssygt meget tid, men nu er der faktisk kun ved at være 10 minutter tilbage, så vi sidder her i 2 timer. Er I klar over det? Hvad hedder det? Men der er flere spørgsmål dernede, der er 2 mere. Lige hurtigt, hvad siger de 2 politikere til Poul Hennings idé om folkeafstemning om genomcenteret? Og men ikke andet, selvom I ikke kan finde flertal for det i Folketinget, kunne de så ikke starte en debat om det her? Jeg er tilhænger af en større offentlig debat om det, og tror også, at en folkeafstemning vil kunne bidrage til en debat. Men jeg er lidt bekymret for at sætte etiske spørgsmål til folkeafstemninger, fordi hvis du så lander på den uetiske løsning, og så du kan sige, jamen folket har valgt, og det er den vej, vi skal gå, så synes jeg ikke, vi er nået særlig meget langt videre. I Irland havde de, med den regering, de har nu, nedsat de en gruppe af udvalgte, både politikere og borgere, som havde en kontrolleret debat inden for et forum om, jamen, hvordan skal vi håndtere blandt andet spørgsmålet om adgang til abort i Irland. Så var der en debat omkring det, og de anbefalede så regeringen at lave en folkeafstemning om abortspørgsmålet i Irland. Den form for inddragelse af befolkningen på en kontrolleret måde i et forum, synes jeg, at vi skulle gøre mere brug af, fordi jeg synes, den faktisk er bedre end både folkeafstemninger og borgerforslag, fordi at i hvert fald i folkeafstemninger, så kan du nemt få populismen til at vinde frem og ende med et resultat, som dig ikke nødvendigvis er gennemtænkt. Åh, hold nu op, det er ikke ligesom 92% melder England ud af EU eller sådan noget, vel? 52%, ikke? 52,4, ja. Du skal ikke underdrive. Poul-Henning, nu tog du lige mine ord, ikke, om Brexit. Altså, jeg er fuldstændig enig med Karen, at der kan være mange måder at kvalificere en debat, hvor man har en meget mere grundig diskussion om, hvad det er, man vil, og hvor man måske også får uddannet og opdraget hinanden lidt undervejs. Altså, jeg vidste sgu heller ikke en skid om de her ting, før at hele debatten rasede og så videre. Så man kan gøre det på forskellige måder. Jeg tror ikke bare at have en afstemning altid i sig selv producerer noget, der er det højeste demokratiske. Altså, noget af min familie bor i Schweiz. Der er jo ikke andet end afstemninger hele tiden. Og det er altså ikke det, der kvalitativt altid giver den bedste debat eller det bedste resultat eller inddragelse, fordi at folk måske ikke går op i det eller bare lige efter en mavefornemmelse. Men jeg synes, genomcenteret er ikke bare endnu et vigtigt diskussion, for folk kan jo ønske afstemninger om hvad som helst. Altså det her, det er en vej, hvor der måske ikke er nogen vej, altså man har valgt, hvor der ikke er nogen vej tilbage, fordi at man får lagt nogle spor, hvor at det har altså enorm betydning i fremtiden. Så altså, håber, det var. Nu har jeg ikke foreslået, at man skulle holde folkeafstemninger i tide og utide. Jeg har sagt det netop med genomcenteret, fordi jeg mener, det er et spørgsmål af en sådan kaliber, at det mener jeg ikke, vores repræsentative demokrati kan håndtere. En af grundene til det er, og det er jo ikke noget, der er blevet sagt særlig meget om, det er, at det her genomcenter vil per definition fortælle, hvem der er far til hvem. Cirka 10% af alle børn har en anden far end den, der officielt står på papirerne. Ofte uden ham, der står på papirerne, er klar over det. Og det er ikke specielt dansk. Det går igen alle steder, man har undersøgt det. Det er et niveau af transparens, som kan komme til at gøre meget, meget ondt. Meget akut mange steder. Og derfor mener jeg sådan ting som genomcenteret, det er en anden kaliber end mange andre ting, vi har været til afstemning om i tidens løb. Så lige nøjagtigt i det tilfælde mener jeg faktisk, det er en folkeafstemning værd. Og jeg synes, det er en lille smule. Jeg kan sagtens forstå det, ikke mindst i lyset af vores egne EU-afstemninger og sådan ting. Men nogle gange handler det også om at stille det rigtige spørgsmål til en folkeafstemning. Ikke give folk sådan en traktat, de skal tage stilling til, men kaste et simpelt spørgsmål, der hedder ja eller nej til mere EU. Og i det her tilfælde kunne spørgsmålet simpelthen være, skal vi have en genomdatabase? Og så kan der ligge et dokument bagved, som forklarer, hvad fordelene og ulemperne er. Men det her mener jeg egentlig fundamentalt set er et etisk spørgsmål, som er op til den danske befolkning. Jeg er ikke villig til at overlade det til en stak politikere, som er mere opsatte på at spare 2% på budgetterne.
et par spørgsmål mere derude fra, så vil jeg skal snakke af, der sidder en der. En der. Hvis der er nogle data, så et sted, et centralt sted, så kan den let blive misbrugt. Jeg ville meget gerne have et system, hvor jeg har min data og bliver spurgt, hvis jeg vil give den ud til en ting, et spørgsmål eller andet, og hvor jeg også kan sige nej, uden at det har nogen sanktion, med mindre der er en retslig baggrund til den her til det her spørgsmål om min data. Ville det være en mulighed at få igennem? Det er det ene. Nummer to, til kunstig intelligens. Jeg ved ikke, om vi er kommet så langt, men som jeg har forstået, er der ikke nogen, er der en plan inden for EU, at nu 2018 og 2019 arbejde frem nogle forslag eller principper til kommissionen, og EU er sådan lidt bagefter. USA, det begyndte i 1960 med kunstig intelligens, og i Kina er der lige Cuckoo Alert, et videoovervågningssystem, som finder forsvundne børn i voksen, som voksne fra videoovervågningsfilm, som behandler 50 millioner billeder per sekunde, hver sekunde. Er det nødvendigvis dårligt, at vi i EU endnu ikke er kommet så langt? Kort svar. Okay, meget, meget kort. Jeg kan ikke svare på dit spørgsmål, men vi har ikke talt ret meget om kunstig intelligens. Det synes jeg også, vi skal. Og så vidt jeg ved, så er det Jeremy Rifkin, der ligesom er forfatteren bag EU's strategi på området, og altså han er meget spændende, men jeg synes også, at man skal passe på med at køre ind i det hele, ikke? Altså med singularity, og vi kommer alle sammen til at leve sådan noget luksuskommunisme, hvor alting bliver gratis, og der er ikke nogen ende på alle herlighederne. Og på den måde, der synes jeg meget, at diskussionen omkring kunstig intelligens er sådan lidt, altså Rifkin, singularity, you-tilgang om, at det hele bliver bare fantastisk. Vores egen regering får input også fra der Disrupt og fra Singularity U, og der er ikke altså vi bliver også nødt til at diskutere, hvad er bagsiden af medaljen omkring de her ting. Det kommer til at kunne resultere i en masse fantastiske ting også, altså mønstergenkendelse og andre ting, men der er, og det er bare min afslutning, mærken du egentlig også, det vi startede ud med, der vi må afgrænse et felt og sige, det her, det må ikke være beslutninger truffet af en kunstig intelligens med en black box, hvor vi ikke ved, hvorfor er man kommet fra A til B i den beslutning, så der ikke er nogen, der står ansvarlig over for eksempel beslutninger truffet i forvaltningen eller inden for det offentlige. Kommissionen indkaldte folk til en ekspertgruppe omkring kunstig intelligens i marts måned, og har også fået nedsat en gruppe, som skal arbejde med det. Så der er, hvor man ser på, jamen, hvordan påvirker kunstig intelligens vores samfund så den mere bredt, og også i forhold til databeskyttelse. Der er i hvert fald en af personerne, som jeg kunne genkende i gruppen, som er ganske fornuftig, som er en franskmand, som har arbejdet blandt andet også med det her med. Ja, det kan godt være, at du siger, at det er anonyme data, men hvis du har datapunkter nok om en enkelt person, eller datapunkter nok om en, så kan du bestemme, hvem det er som person. Så jeg vil anbefale at gå ind og se på det arbejde, der kommer ud af den ekspertgruppe. Og så er der også, at vi bliver nødt til at prøve at se på, hvordan kan vi enten have et... jeg er ikke sikker på, om man kan have et centralt system, som samler alt dataen, som kan være sikker nok. Men så prøve at se på, om vi har et decentralt system, som kan gøre det, hvor du har mere kontrol over dine egne data. Altså, jeg har været i forskellige disputter med Stefan Engberg, som mener, at han har forskellige løsninger på et decentralt system. Men og en gang imellem, så virker det, han foreslår, lidt urealistisk på mig, men jeg tænker lidt, at man bliver nødt til at overveje, hvordan du kan
decentralisere adgangen til data og give folk mere ejerskab over det data, som de har. Har du en sidste bemærkning derovre, Poul-Henning? Jeg kan se det på dig. En af de helt centrale ting omkring det, vi kalder kunstig intelligens, er et, det er det ikke. Det er bare massiv databehandling. Og to, vi nærmer os hastigt et punkt, hvor der ikke findes anonymitet i det fysiske rum mere, på grund af billedbehandling med computer. Kina er meget langt fremme på det punkt, men det er der sandelig også folk i reklamebranchen, der er i vores ende af verden. Prøv at lægge mærke til det næste gang, I er i en stor international lufthavn, hvor mange kameraer der sidder, og hvad de holder øje med. Jeg tror fundamentalt set, at ideen om privatliv er under en større trussel fra kommerciel anvendelse af det, vi kalder kunstig intelligens, end det er fra noget som helst andet. Og der kan man selvfølgelig godt være bekymret over sammenblanding af private og offentlige interesser, når det offentlige går ud og bruger private firmaer til ting og sådan nogle ting. Der har været et antal sager, hvor offentlige myndigheder i andre lande har brugt private firmaer til at omgås begrænsninger, der er lagt på de pågældende myndigheder. Spørgsmålet er, om løbet er kørt. Om der allerede er samlet så store mængder data om os, at eventuelle begrænsninger, vi kan lægge på nu, er for sent. At selvom vi lægger en begrænsning på, hvor mange data, der yderligere kan opsamles, så er den indsamlede mængde data stor nok til, at den kan leve videre i sin styrke. Selv hvis vi stoppede Google nu, ville de så allerede vide så meget om os, at de ville kunne køre deres database videre. Google ved på et vilkårligt tidspunkt, ned til et sekund og ned til nogle ganske få meter, hvor cirka en tredjedel af jordens befolkning befinder sig. Var det meningen? Og er det en god ting? Det bliver de sidste ord i den her debat. Der er et programpunkt efter os, som skal til os her. Og så jeg vil sige rigtig mange tak til Lisbeth Bech Poulsen, medlem af Folketinget for SF, Karen Melchior fra Radikale Venstre, Michael Ørnø, direktør af Statens IT, og Poul-Henning Kamp, udvikler og blogger. De er her omkring, vil jeg tro, måske lidt endnu, så man kan tale med dem. Hvis der er nogle flere spørgsmål, man ikke har noget at få med, så må man tage dem der bilateralt ude omkring i verden. Tak fordi I var og hørte med. Nej. Hvad hedder det? Vi vidste godt, det ville være at det var en god idé, det her, men det var en endnu bedre, større succes, end vi havde regnet med. Der skulle have været en pause også, og det kørte bare derudaf. Så det bliver vi ved med at gøre, og måske endnu flere, endnu længere tid næste gang. Michael, du skal på nu, og det er også et dansk publikum, der sidder her, og dem kan du fortsætte med. Skal vi lige tage 10 minutter? Så